Kære lytter, velkommen til vanvittig verdenshistorie, din yndlingspodcast, hvis, øh, hvis du heller ikke har nogen venner. Okay, hård kost er fra <laughs> der er for, interesserer sig for historie. Ja, så altså, du kan nogen, fordi du, fordi du interesserer dig for historie, men vi er dine venner nu, og øh, vi vil altid gerne være dine venner. Det vil vi super gerne, men mener ja. du træls? Ja, okay, <laughs> men altså vi holder sammen, Ja. hvilket er sygt nok. Så dig Charlotte, du skal fucking ikke... <laughs> Du lægger dig ud, jeg kan godt lide, at du lægger ud med altid med navnespecifikke lyttere, det kan, det kan nogen godt lide. Jeg er din ene vært, jeg hedder Alexander Janku, a.k.a. Hodja fra Lundhede, mm. og du er... Charlotte hedder en Peter Ja, okay, og med alias og muligt. <laughs> Fantastisk. Den episode, kan jeg lytte, den er bragt til dig i samarbejde med en tilbagevendende sponsor. Du kender dem fra sidste uge, nemlig... Altså... Bo... Altså... Mastodonten. Mm. Saxo. Denne gang i en digital version. Så meget så en meget mastodont, at de opkaldte efter den originale bogmand i Danmark. Præcis, the book guy. The book guy. Ja, altså. han, puttede det, altså han gjorde det før, det var på papir. <laughs> Præcis. Det er nemlig Saxo Streaming, mine damer og herrer. En, en online tjeneste, hvor du simpelthen kan altså, lytte dine ører af med lydbøger, læse dine øjne ud med e-bøger. De har over 90.000 titler. Og så har de altså også det her lidt specielle greb, som jeg synes er ret fedt, nemlig evnen og muligheden for, at hvis du er gået all digital, så kan du også ligesom skaffe dig af med, med dine earthly possessions, nemlig via den her salgfunktion, som de har i appen, hvor du simpelthen med tre simple klik kan afhænge alle dine brugte bøger. Så hvis du står i en situation, hvor du ved, øh, det er lidt øh, sidst på måneden, mm. økonomien er lidt stram, men heldigvis har du 8 kubikmeter bøger, <laughs> som, øh, som måske ikke kan redde det sidste, så øh, så kan Saxo altså være i behjælpelig. Det er meget simpelt, der er en øh, salgfunktion inde i Saxos app, hvor du simpelthen scanner stregkoden på bogen, angiver prisen, angiver standen, trykker på selv, og så øh, er den simpelthen til salg på, øh, på Saxo.com, ligesom øh, deres mange andre nye bøger er. Mm. Og øh, når bogen så er solgt, så får du en sms med en kode, som du skal skrive på den pakke, og så skal du sende den ned via din øh, lokale pakkeshop. Det er fandme super, smart. Super, super simpelt. Så hvis man er sådan, øh, prøv at høre, it's 2023, the digital revolution is here. Præcis. Så, øh, jeg så, så jeg, jeg er all streaming. Ja. Præcis. Nu sælger jeg alle mine papirer. Det kan godt være, altså 2023 er jo, altså nu year, nu me, altså hvis du har besluttet dig for, at du kun vil eje 12 ting, mm. og den ene af dem skal være en telefon med saxo, <laughs> så, <laughs> men du har 80 bøger, så kan, så kan saxo altså være behjælpelig. Og det, det synes jeg altså er altså rimelig fedt, også fordi, altså vi har selv, nu har jeg selv nævnt, at vi har masser af bøger nede i kælderen, så jeg, jeg går altså ned og ser, om der er et eller andet, jeg kan afhænge. Det skal siges, der er nogle titler, som jeg tænker vil være svære at sælge. Altså min, min hos Andersens hvad hedder det, eventyrsamling med dedikation og ting i guldbogstaver, hvor der står mit navn på, det er måske lige frisk nok. Ej, ej. Så igen. Har H. Andersen den dedikeret den til dig? Det skal yes. være meget fedt. Ja, ja, præcis. Okay. Ej, den er sgu få min tip, tip, ja, en tip Okay. Ja, i det var, det var den, og af en eller anden grund, så har jeg valgt... Så den. han skulle nok næsten ja, det var faktisk altså ja, hun er fra 1906, så det kunne godt være. Um hun stod forrest i fankøen. <laughs> til meet and greet. <laughs> til meet and greet, lige præcis. Har på sin gamle, meget gamle, altså nok været død en 20-30 år, masser. hvem tæller? Præcis. Men, men, hvis du også vil være en del af den digitale bogrevolution, så, okay, så kan du gå ind på Saxo og skrive det op til 30 dage gratis. gratis. Lige præcis. Og efterfølgende koster det altså 99 kroner om måneden. Og det er simpelthen bare inde på, på sax Så tjek uh, det ud, få lyttet. Vi, uh, vi selv, altså jeg, jeg er selv gået uh, hårdt på den lige nu, der lytter jeg til sådan en uh, bog. Jeg tror, den hedder 45 myter om Anden verdenskrig, som mm. simpelthen er nogle dudes, der har øh, læst rigtig mange 2. verdenskrigsbøger, og tænkt, der er med nogle ting her, som, som er sådan nogle antagelser, folk laver, om at øh, det var præcis på den her måde, at for eksempel, at nazisterne, det var dem, der ligesom var de første til at tage svastikad øh, i brug, og der er de sådan lidt, nej, det var det ikke. Der var faktisk en, en, altså en amerikansk herrenhed, der brugte svastikad før. Mm. Det holdt de så rimelig hurtigt op med. Øh, der var nogle, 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 typer, der ligesom spillede ind der. Øhm, men så tager de simpelthen lige, at de bonker nogle af de der sådan, klassiske fejlslutninger, som folk måske får lavet, i, eller som bare er blevet i historien sådan nogen. jamen det er jo det, vi altid øh, siger om krigen. Yeah. Øhm, det synes jeg sgu egentlig er meget fedt. Det er en lille hurtig sag på fire timer, så, øh, så den, øh, den er jeg begyndt at kværne mig igennem. Mega Super fedt. fedt. Men øh, kan lytter, kaste ud i det. Det er fantastisk. Nu skal vi til det. Og nu skal vi til det. Jeg har noget øl med. Du har øhm, øl med, ja. Fordi jeg har dummet mig, Peter. Jamen, det, ja, yeah. Jeg ved ikke hvor mange gange du kan blive ved med at sige, at du er dummet dig før det er bare sådan. Altså så er det ikke at have dummet sig, så er man bare dum. Kan, jo jo. Det er kan du huske, at jeg fortalte dig på et tidspunkt, at jeg købte en mystery box? Ja. Ja. Øhm, jeg kom til at købe en øl mystery box. Altså en kasse med øl fra en mm. en, en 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 anden dansker, der samler. Ja. Yeah. Øhm, og mystery box til de 12 der ikke ved hvad det er. Så er det jo en kasse hvor du ikke ved hvad der er i, men du betaler en eller anden pris og så håber du på at der er noget i du godt kan lide. Ja. Øh, forskellen er bare at den her mystery box. Den kostede næsten 6.000 mm. kroner, fordi jeg er en fucking idiot. Ja. Um, og til dig Charlotte, der er stadig er med, Så det er det ligesom, når din søn, han køber de der pakker med FIFA øh, spillere, præcis. hvor han han håber på Neymar får som regel Pyongdong Ding, der, øh, ja, der spiller i HB Køge eller et andet. Han spiller i den ungarske 3. division ja, og har en total stat på 4. Ja, præcis. Ja. Så um, det er det samme her med øl. At, det er det samme her med øl, men altså hvis jeg, jeg fik faktisk en rigtig god deal. Uh, det her det er en, en af flaskerne, det er den første jeg åbner fra den uh, Mystery Box, nemlig ja. en uh, flaske Lindemans Kyvereni. Utgøs, som er en, øh, altså det er fra okay. en af de største øh, i Belgien, Lindemans. En af, de, en af de få, som faktisk holdt igennem øh, revolutionen for lambik i 60'erne, 70'erne og 80'erne, hvor øh, rigtig mange lambikbryggerier i Belgien lukkede, fordi det var noget surt pis, ikke Okay, jeg vil sige, at revolutionen lyder mere voldeligt, end jeg er sikker på, at det har været. Ja, det har altså, det ikke været. Altså, det har været nogle, øh, det har været nogle, øh, nogle, nogle bundske typer i, øh, i Sendedalen øh, i øh, Belgien, som kæmpede rigtig meget med at få solgt deres produkt, fordi folk synes, det smagte af, okay. af, ja, altså af eddike, Og det mm. var noget surt fis. Øh, De fordi, bedste revolutioner starter med bondefolk i nogle dage, eller, ikke? Lige præcis. Jamen, det er faktisk, det er grevens fejde, bare i 70'erne. <laughs> bare på flaske. Det, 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 er simpelthen sådan, altså historien går noget på, at efter øh, 2. verdenskrig, der kommer Coca-Cola for alvor til Europa, mm. øh, bragt med af amerikanerne. Belgierne får rigtig meget smag, øh, smag, for det søde, og så ryger den her især syrlige øl, altså simpelthen på, øh, den ryger ned på... Øh, på bunden af ranglisten over ting, man gider at drikke, og så bliver det rigtig svært at sælge det her. Det er klart. Ja. Det, der så sker, det er, at Lindemans, som en af de, de få, de vælger at sige, okay, vi går kontra på det, vi prøver at lave noget mere sødt, så de begynder at søde deres lambik, og det er faktisk formentlig det, der har reddet brandet øh, at de er ekspanderet voldsomt i, i det søde. Nå, fedt. Men det her, det er så en af de få, de holder tilbage, som er de originale, altså hvor man, så vidt jeg ved, gør det efter traditionel metode. Det her, det er så en special edition, en øh, et special blend ja. fra 2010, så den har altså 12 år på banen. Hold da kæft, okay. Ja, yeah. øh, det, det er ikke en super speciel øl, jeg mener, man stadigvæk kan købe den, den ligger de, omkring Nej, de der men den kan gå i sjette klasse nu simpelthen, det er ja, meget præcis, Ja, præcis, den skal konfirmeres næste år. 4. Ja. Øh, klasse, ja. hvis den ikke er så. Ja. Præcis, det her det er den eneste, man kan få lov til at undulere selvom den kun er 12. Så det, er jo, <tryk> <tryk> det var det, en sindssyg og, sætning. Og, og det er nok godt nok. <tryk> ikke, ikke bare nok godt nok, det er fucking godt nok. Men, øh, school. Skål. Hold op. Det er funk. Det er ikke bare swing the jazz, det er boogie. Det er funk. Nej, det er funk. Det er en funky det smager, 12 det, det smager... Det smager super funky, det her. Altså, det, det har noget hest. Jeg synes fandme, det smager noget godt. Jamen, det smager pisse um, og for, for, hvad kan man sige, et, et, et 12-årigt uh, produkt, der synes jeg faktisk, det er, altså det holder sig. Mm. Det holder sig godt. Hold nu kæft. <laughs> den analogi, den, det er for meget, det skal stoppe nu. Og den kommer også, jeg synes også, den kommer sådan lidt en funky flaske, der er lidt former på, og du skal ikke sige noget. Jeg synes sgu, den er, den sgu god. Ja. Det er, det skulle sgu, det lækkert. Good curves. Hey, har du ikke en historie med os, eller hvad? Det kan jeg fandme for, jeg har. Jeg har en, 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 klassisk, altså en klassisk historie, men jeg har en klassisk historie med til dig i dag. Peter, har du nogensinde samlet på noget? Ja, det har jeg. Også på sådan noget, altså lige så dumt som at købe en mystery box til 6.000 kroner, fordi man håber på, at der er noget godt. Ja, jo. Jeg har, jeg har engang købt en, en helt kasse Pokémon-kort, der var lige så gammel som øllen. Ja. Øhm, hvor at, øh, jeg håbede på, at der var noget godt. Der var sådan noget lockdown i Aulum, hvor jeg voksede op. Ah. Øhm, nede i gågaden, som aldrig har været en gågade. Vi kalder det vi bare gågaden. Der er altså flere biler igennem. It's, øhm, <laughs> men jeg tror, det er fordi... Nogle gange kunne du godt gå ud på vejen, fordi der aldrig kom biler. Ja, ja præcis. Det, Men det, det er så alle gader i Avnum, jo. Ja, det er det. Og der var noget loppemarked, og der øh, var der nogen øh, fra de store klasser, der solgte alle deres Pokémon-kort, og så købte jeg simpelthen hele kassen. Okay, sygt nok. Fordi jeg var sådan, der må være noget fucking godt ja. i. Der var ikke noget fucking godt i. Du, du fik bare... Der var bare... enormt mange de der Energy-kort... <laughs> så du har bare... Jeg har en hel... Altså, hvis der så... nogen tid og mangler energy kort til sin decks, <laughs> så skriv, fordi... Hvis der, altså, til de, til de 50, der, spiller, der faktisk spiller Pokémon derhjemme. Ja. herhjemme, ja. ja. jeg har 100 Fire Energy, okay. Og I kan bare... Okay, sygt nok. Så det var, sådan noget, det var det sådan noget lort med, at de lige havde lagt, øh, du ved, to Hollow, øh, Machamp og Doctrio op i toppen, mm. så det lignede, der var noget fedt. Ja. Og så var det bare Energy for resten. Men den var købt som BC'et, så sådan er det ja, jo. Ja, præcis, præcis. Så. så må du bare æde den også, bare fordi du ved, du får en fucking vasker, hvis du stiller spørgsmålstegn. <laughs> <laughs> og som sommeren ja, det var egentlig det var har aldrig været godt. så energisk til gengæld hey yo alle Pokémon pokemonster energy yeah. <laughs> kæft mand okay så er stilen lige så blagt mine damer og herrer det er fantastisk nej men det, det er fordi vi skal snakke om sam, øh, altså om en samling i dag ja. og om Æh, en samler han. ja, det, ja det, kunne, det kunne jeg næsten tænke mig til ja. præcis det, nej det skal handle om noget helt andet vi <laughs> <laughs> skal snakke om det Blomster i 1500-tallet? Nej, det skal vi ikke. Vi skal, vi skal snakke om samler i dag. Øhm, en kunstsamler of sorts. Fordi vi skal til Japan. Mm. Vi skal øh, til slutningen af 1800-tallet, hvor Fukushi Masaichi han bliver øh, født i Yamaguchi-præfekturet i 1878. Ja, yeah. okay. Allerede ret tidligt i hans liv, der finder han ud af, at øh, han vil øh, forfølge en karriere inden for medicinens verden. Det er noget lige for ham. Mm -hmm. Det betyder, at han allerede som ung omkring 16-17 år rejser den lange vej fra sin hjemstavn i det sydligste Japan til hovedstaden Tokyo for simpelthen at uddanne sig inden for lægefaget. Han klør på, og efter et kort studieophold i Tyskland, er han i starten af 1900-tallet tilbage, færdiggør sin uddannelse og er ligesom klar til at gå ud og, og, og have sin, sin lægegærning, kan man sige. Mm -hmm. Han vælger dog det praktiske element, det vælger han fra, for i stedet at gå forskningsvejen og beslutter sig for at kaste sin kærlighed over at prøve at forstå en sygdom, som på det her tidspunkt desværre er blevet et, et verdensomspændende problem. Nemlig det, vi kalder for syfilis. Åh oh, ja. Yeah. Ja, og det er sådan lidt mærkeligt, at Jan kaster sin kærlighed på syfilisen. Mm. Men man kan sige, at det er en, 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 en verdensomspændende problemstilling på det her tidspunkt. Så der er relativt meget at kigge på ja. kan man sige. Det kan også være at han er drevet af had. Det behøver ikke være en kærlighed. Altså det kan <laughs> være det, han, virkelig, han, han virkelig hader syfilis. <laughs> det er selvfølgelig rigtigt. Det er jeg tror måske mere at det er det vi er ude i. Eller er, så er han bare altså medically curious. Man kan sige at hvis du øh, hvis du prøver at udrydde noget, så er det som regel ikke fordi at du har den kæmpe kærlighed til det. Nej, det, nu ved jeg ikke, om hans plan var ude. Det kan også være at lave det til et supervåben. Ja, det, er men, selvfølgelig også, at det er den helt fucked up. Hvis, der, hvis, hvis, altså, hvis jeg ikke kan få det, så skal ingen andre have det. Det selvfølgelig også sådan Jeg vil have en. alt syfilisen for mig selv. Ja, jo, ja. præcis. Nej, men syfilis, og jeg tænker bare lige, at vi tager den, fordi det, er også, mm. øh, det, var, det, var, også noget, jeg ikke selv var, bev så var særlig bevidst om. Du bliver bim, så er det jo. Ja, det gør du også, ja. Det er en, en sindssygt sygdom, som primært kommer fra en øh, bakterie, som så bliver overført øh, mm. igennem, primært igennem sex. Mm. Egentlig. Gennem forskning, ja. Ja, præcis. Ja, men det, det, er, det er gruppeforskning. Peer review. Ja, det er peer review, det er skudt i. Og den har været et massivt problem allerede siden omkring slutningen af 1400-tallet. Der er nemlig meget, der tyder på, at uh, den her sygdom den primært eksisterede og hervede i Amerika, mm. før europæerne lige kigger forbi. Og så er der simpelthen nogen, der har en teori om, at sygdommen faktisk kommer til Europa med Christoffer Columbus skibe, da han vender hjem okay. i 1493. Formentlig... Ja, ikke formentlig, men, men der er nogen, der mener, at det måske endda er Columbus selv. Okay, så han har været over fedtet rotten, og nu der er der folk, der bliver bimset nu om dagen, fordi de får syfilis. Ja, man kan så sige... Well, well done. Ja, præcis. Well done. Men jeg ikke med at tænke, om det er sådan en massiv fuckfinger, altså sådan en upfront, for det lort, <laughs> som europæerne de udsætter, hvad man siger, altså de indfødte befolkninger på i primært Sydamerika og Latinamerika, over de kommende århundrede, <laughs> altså, ja, ja, du får guld og spices med hjem, men du får altså også noget andet, kammerat. Um, og det, men det vil også forklare, hvorfor Spanien de ligesom kommer så aggressivt tilbage, og ligesom siger, okay, fuck det lort, nu tager vi den. Fordi de ligesom har fået, altså de har fået psykoser det lort, ikke? Så det var bare sådan, fint nok, men vi skal have guld, guld, vi skal have alt guldet, mand! Det er helt manisk, Men <laughs> det kan selvfølgelig godt være, at det er det, der gjorde det. Fra, fra Spanien, der, der spreder det sig massivt, og igennem historien har vi jo så også flere eksempler på, sjovt nok, især store ledere, som mener at har haft det, mm. uden at man dog kan bevise noget sådan rigtigt. Blandt andet så mener man, at Ivan den Grusomme, Hernan Cortés, altså den mm. altså, asshole above all assholes, øhm, skulle have haft det. Hitler, Mussolini også, mm. mindst har haft det. Og så selvfølgelig også Al Capone, som faktisk bevisligt havde haft det, fordi han, døde døde simpelthen af det. Okay, øhm, så du siger, okay, Al Capone, ja. den største gangster nogensinde, ja. han dør ja. og er vanvittig, måske. Ja. Fordi at Christopher Columbus har været på sexferie i Amerika. Ja. Det er, lad, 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 ja, ja, det er sådan en full circle, det er sådan en cirkulær økonomi, fordi han er jo amerikaner. Ja, ja. Så, og, men, men oprindeligt italiener, så han har jo fået det, fordi der er en eller anden spæner. Han har faktisk det med hjem. Der er en, der har, det er fordi, der er en eller anden, der har kakket med Columbus, efter han kom hjem. Som så lige har delt lidt, fokmad altså lidt, lidt, lidt ud rundt omkring. Ja. Og så, er det, så langt ud, der er Christoffer Columbus og Al Capone hulfædre. Det er det. Ja, i en eller anden syg verden. Der Ja, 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 ja. Ved du hvad? Lad os gå med den. Det er verdens klammeste hjem ud hjem fortælling det her. Ja, det er det faktisk. Ja, ind ud, ind ud, ind ud, ind ud. Ikke? Præcis. Øhm. men det er da ligesom et fællestræk for dem, som man ligesom mm. i historien kigger på og siger, at de har skulle have det. Det er sådan nogle galt sure mennesker. Ja. Der er, øh, altså, jeg tænker også bare, sikkert, sikkert er crowd. Altså, I vil den gode som han er Hitler Mussolini. Bare okay. Ja. Kæft nogle bor her, du sidder med der. Altså, der, der er ikke havde stille på den hårde måde. Altså, du, der, der, man skal ikke pisse nogen af. Altså, hvis der er en, der får undertilberedt steg, så ved du godt, den, det, altså der skal jo ikke have noget, kan man sige, men altså de andre. Altså den årlige øh, messe for syfilis øh, ramte, den, den må gå helt amok. Altså, ja, det tror jeg. Den admen. årlige julefrokost, det Lige jeg tænker jeg. Ja, fra 1500-tallet og frem, der rykker den her sygdom videre på sådan, den der worldtour, mm. den er på. Og den har stor succes. Altså, det er Michael learns to rock. Altså, den, den kører altså bare. Okay, er den også dig. stor i Asian, eller <laughs> Ja, det, og det er nemlig også lidt det, den <laughs> Præcis. Uh, præcis. Også fordi det ikke rigtig lykkedes at finde sådan en rigtig sådan, solid kur imod det, i de kommende mm. sådan, uh, hundredvis år, faktisk. Uh, og det kan måske have noget at gøre med, at man stort set har brugt altså, rigtig meget af tiden, fra at den her sygdom begynder at sprede sig, primært i Europa i hvert fald, på at give hinanden skylden for, ah. at, man, at det, altså det er ligesom dig der har af dem. Uh, for italienerne, de kalder det for den franske syge. Franskmændene, de kalder den for den napolitanske syge med henvisning til, mm. altså, ja, til, at det, det kommer ned fra Italien. Russerne kalder den for den polske syge, mens polakkerne kalder den for den tyske syge. Ah. And so forth. Så det er bare man, sådan kalder Donald Trump det. Det er sådan ja, det hele. <laughs> The huge sickness. <laughs> ja, præcis. Um, I otte mand, jeg også tror, der er syg ja, det, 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 og det er din egen hjembrugte teori, men jeg kan godt bakke den op, i hvert fald. Uh, alene på en måde, han, han ligesom begår sig på. Uh, nej, men, men, det er bare det der med, at man skubber den ligesom rundt, uden at der er nogen, der rigtig losser til den, og prøver ligesom at løse problemet. ja. Mm, yeah. Men det er også bare sådan, ja, det er jeres skyld, vi er vanvittige. Ej, det er dem der er skyld, vi er vanvittige. Det, det er, det er din skyld, vi er vanvittige. Men okay, kan vi blive enige om, at vi alle er fucking vanvittige her? Altså, der, der er nogen, der bliver nødt til at holde ja. op med at knæppe. Og prøv at høre, vi er alle sammen enige om, det er afrikanernes skyld. Altså, ja, præcis. Ja, ja, those people. Men det er også bare sådan, det er godt, at du kalder den for den franske syge, når du sidder nede i Italien. Jo, men, men du har stadig boldet med dem. Ja, ja. Så der er jo stadigvæk opstået et eller andet, som så en relation, Ikke der er Ikke Al Capone. Altså, det. Jeg synes meget, at han får skylden for noget her. Altså, jo, jo, han var også et røvhul og begravede folk i beton, men altså, han skal ikke have skyld for, at de selv franskmændene, de har fået sygeflis. Eller, og oh, ved du hvad, den kan også godt tage på bagkant, det er fair nok, det er fair nok. Um, Men det betyder simpelthen, at, at, at man får lov til for fuld skrald at se, hvordan den her sygdom, mm. den får lov at udvikle sig. Altså fra det første stadie, hvor man får sådan nogle åbne sår, som ikke rigtig behæler sig, mm. og så helt ud i fjerde eller tertiære stadie, hvor, hvor der ligesom går elefantmanden i den. Altså hvor du simpelthen risikerer at blive altså, super deform at se på. Uh, krydder med selvfølgelig risiko for, at du bliver sindssyg for psykoser, bliver manisk eller divers. Og så lige det der krymmel på toppen i form af krymmel på kroppen. Ah. Øhm, fordi huden den bliver ret fucking hævet af at få syfilis. Okay, det er ikke noget man kan tage. Det er Nej, det, det er ikke hen shoulders. <laughs> altså det er det. Ikke. Så det det det, det er shoulders nissen toaster skal tage, <laughs> fordi det er over det hele, ikke? Ja, Og det er nok mere sandpapir. <laughs> det er sådan en 80. Okay. Altså det, det, det ser ikke godt ud. Det, det er ikke fedt. Og jeg griner ikke af, hvis der sidder to syfilis, der ramte øh, lytter derude. Det er ikke jeg ikke griner af. Nej. Det, det er skrækkeligt. Det ser sindssygt mm. ud. Det ser vildt ubehageligt ud, men det er bare for at sige, det sker også. Og grund til, at jeg nævner det her med, at man bliver smadret øh, på kroppen af syfilis det er vigtigt. Det bliver vigtigt lige om lidt. Øhm, og nu springer vi ligesom frem til til, ja. til 1907, hvor, hvor Fukushi her, han er færdig. Og det bliver ligesom syfilisen der får hans interesse. Måske fordi, man kan sige, der er ikke fundet en kur endnu. Den Ej. kommer først et par årtier senere. Og det betyder, at der er jeg rigtig meget at arbejde med. Med at prøve at forstå den her sygdom. Øh, og prøve at finde ud af, hvad fanden er det, der, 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 der sker både mm. med selve sygdommen, men også de ting, den kan kaste af sig. Fordi Fukushi kaster sig over den, og får ret hurtigt indsnævet sit felt til at handle om de afledte sygdomme. Altså de infektionssygdomme, ja. man kan få, hvis man også har syfilis. Okay. Og øh, det er simpelthen i det her felt, han begynder at arbejde. Og det betyder også, at han i det her arbejde ret hurtigt kommer i kontakt med folk i Japans hvad man sige, nedre samfundslag. Fordi syfilis er en, en sygdom, der rammer af en eller anden grund den rammer selvfølgelig bredt, men, men det er primært i de lavere samfundslag. Mm. Han i hvert fald dealer med den. Og øh, der trives den også rigtig godt. Jeg ved ikke om det er, fordi de ikke de boller bare. Det skal jeg ikke kunne sige. Men, øh, men der er i hvert fald, det er i hvert fald dem, han... Altså, han, øh, jeg, jeg tror, man boller meget inden for samfundslag. har det. Ja. Altså, Så jeg tror, så snart den er dernede, den bevæger sig ikke rigtig opad. Nej. Øh, den er ligesom låst fast i, i, i... Ja, det er selvfølgelig de sociale klasser, der er. Ja. Det kan selvfølgelig godt være. Og især i starten af 1900-tallet i Japan, hvor jeg kan forestille mig, at samfundsstrukturen er forholdsvis. Låst. Ja, det tænker lad os, jeg. lad os sige det sådan. Ikke? Øh, også bare hvis der er endelig en der der virkelig scorer op af, så tror jeg ikke at han har syfilis. Øh, <laughs> er bare min bedste bud. <laughs> Nej, men jeg, jeg ved det ikke. selvfølgelig. Ikke. Nu bliver det også bare en hjemmebrygget teori. Men, øh, men det betyder at han får en masse kontakt med de her folk og han opdager faktisk i forbindelse med det her ved et tilfælde, at mange af de her skader som folk kan få på huden i forbindelse med syfilis, mm. de optræder i mindre grad på folk som har kroppen dækket af tatoveringer. What? Ja. Og det er, sådan, det, er, det er ret specielt. Altså det her med, at, at hvis du er blevet tatoveret, så jeg ved ikke, om det er... jeg har virkelig prøvet at finde ud af det, men det er ikke, jeg har ikke kunnet finde ud af, om det er hvad man siger, selve behandlingen, mm. eller om det er hvad man siger, det her blæk, der går ind og Nej. ændrer på lesionerne. Men han kan i hvert fald bare konstatere, at folk, der har syfilis og er tatoveret, de har markant færre lesioner. Okay. Og det synes han jo, det er en sindssygt interessant observation. Men problemet er, at det åbner også bare altså fucking Pandoras æske for Fukushi her. <laughs> Fordi han bliver dybt, dybt fascineret af de her folk, han støder på, som har de her tatoveringer. Og han vil bare gerne se mere. Mm. Og det er lidt problematisk. Og det er simpelthen fordi, at både dengang, men faktisk mm. også i dag, så er tatoveringer ikke... Altså, det er langt fra hverdagskost i det japanske samfund. Øhm, ja, det, fordi, det er meget sådan noget Yakuza-noget, ikke? Ja, præcis. Altså, fordi tatoveringer har faktisk en... Altså, det er en meget lang og meget brode historie i Solens Rige. Og det starter egentlig med at være forbundet med noget æstetisk, og formentlig også med noget rituelt, men har ligesom udviklet sig til noget, som, som mm, ikke er noget, man viser offentligt. Nej, okay. Og, og, det var egentlig også det her rabbit hole, jeg faldt ned i, da jeg begyndte at researche på det her. For jeg kan lige så alt indrømme, at det her det skulle have været en, til vores pixie-format. Men så begyndte jeg at læse lidt op på tatoveringshistorie i Japan, og tænkte, okay, shit, det bliver jeg også bare nødt til at få med. Så nu tager vi den skulle lige okay. en gang. For tatoveringer har formentlig været forbundet med noget rituelt, helt tilbage til den periode, man kalder for Yomong som øh, foregår fra ca. 10.000 før vores tidsregning og tilbage til, øh, eller helt frem til 400 før vores tidsregning. Men de fleste, der er ligesom beskæftiger sig med det her, og i tale ja. det i kilderne, de siger omkring 5.000 før vores tidsregning. Det er der, man, man, man lægger stregen i. Det, det er i hvert fald herfra, vi, vi begynder at se okay. øh, tatoveringer. Det, man så baserer det på, det ved vi jo ikke med sikkerhed, men det er, at historikere mener, at der er nogle figurer, man har fundet fra, fra tiden. Nogle, man kalder for Dogy, som øh, har, har sådan nogle markeringer i ansigtet og på kroppen ah, som så en man en god mener Tyson øh, præcis, Tyson øh, præcis, ja, der. Ja, Lige præcis, ja, ja. som man så mener det er en, det må være Tyson Tusen den der på en, yes. en, en 4000 år gamle lærfigur. Lærer, 100%. I den her forfyldende øh, yayoi periode, der øh, ved vi at tatoveringer har været en del af kulturen, fordi at kinesiske besøgende, handelsfolk og den mm -hmm. slags, de øh, simpelthen har beskrevet dem i deres logbøger og i deres øh, nedfældede kilder. Øh, Ham her menes det så at tatoveringerne har haft en en rituel og også en spirituel betydning og så har det muligvis også været forbundet med et, et statussymbol. Altså ja, det er klar. ikke det er ikke alle der får øh, en øh, en tatovering. Altså det er ikke du ved den der no regrets, jeg <laughs> <i> år. Altså <laughs> de tøftinger <en, laughs> der skal have plæneklipper Det får du sgu ikke lavet. Eller du ved den der hvor du får altså får kørt en, en stram fade i nakken og så får du lige en lille mand med en, øh, en plæneklipper. Nej, nej. Den, det, det, der skal du være altså over for at den okay. den virker eller for at tatoveret en, en sixpack øl på maven det er også det er kun altså <laughs> Det er de high-ranking handelsmænd, der kører den. Det er 100. <laughs> jeg elsker for den, alle de eksempler på tatoveringer, du nævner. Det er bare de mest trashy i hele verden. Ja, ja, præcis. <laughs> og I gad skal altså sindssygt meget for dem, jeg har. <laughs> det bare, ej, hold da kæft, du har da en TIE og alt muligt. Ej, det har du ikke. Jo, det jo, har tatover, ja, og, og, og Godt, Batman. Og, og, Batmans logo. Og en anden fucking logo. fra, fra en anden lortepod podcast. Til, præcis. Folk, der spiller smart. Lige præcis. Um, der begynder så at ske nogle, nogle ændringer i de følgende århundreder, hvor tatoveringer mange steder begynder at blive ned på og også mere i højere høj grad forekommer på folk, som ligesom mm. står uden for, for samfundsnormerne. Og det er formentlig også noget at sige, at man i flere perioder, blandt andet mm. i det, der hedder øh, Kofun-perioden, og i senere i Edo-perioden, bruger tatoveringer til simpelthen at markere kriminelle. Øhm, okay. Og specifikt i, i Edo-perioden, som løber fra sådan noget 1603 til 1867 cirka, der, øh, der bliver de her tatoveringer simpelthen indført som sådan en form for alternativ til at udmønte en koporlig straf. Okay, altså, så du jeg simpelthen... håber meget, det er sådan en bjørnebandemaske, du får tatoveret på. Sådan en... <laughs> nej, nej, det er meget dummere end det. Okay. Altså, som i som er markant dummere end det, faktisk. Okay. Øhm, fordi i stedet for, at man simpelthen øh, får, får hakket en arm af, for eksempel hvis man stjæler noget, mm -hmm. så får man simpelthen lige en streg på armen. Altså, så man ligesom får markeret, okay, Jimmy, okay. du skal ikke stjæle chokolade ned Netto. Så nu tatoverer vi lige en streg her, så du lige kan huske på, hvor mange gange du har stjålet chokolade ned Netto. Okay, jeg har engang været på en sommerhustur, ikke? hvor ja. at, øh, vi skulle sætte en streg på os sammen for, hvad øl vi havde drukket. Og så er det den, der har drukket flest øl i løbet af den der sommerhustur. De vandt. Ja, hvad ja. vandt man? Øl. <laughs> Mere øl. En <A> mystery box. <laughs> så den. Af Carlsberg-øl. <laughs> så, <rester. laughs> så Fedt. Så rester. Ja. ja Og det er også klart, at den, der har flest streger på armen, er jo den, der har mest behov for flere øl. Det er, ja, det er logikken. It makes sense. De her tatoveringer, de, de varierer, fordi det er ikke sådan, at det ligesom er et standardiseret system på tværs af hele Japan. Så hver region har ligesom deres lille variation. Mm -hmm. Så nogle der kører med en en streg på armen per per tyveri eller per voldshandling eller per hvad man nu har lavet, man får. Ja. Og så er der andre der kører et straight up, at altså du får et kryds i panden hvis du har lavet ord i den. Okay. Så ikke, ikke ham derover i hvert fald. Men, men sådan en en halv mangan. Ja, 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 præcis. Du har ikke, det, lige... Du har ikke lige fået vingerne på endnu. Nej, nej. Ja, præcis, du har bare fået krydset. Der bliver også brugt forskellige nedsættende tegn, altså hvor man simpelthen øh, tegner eller laver et et et, et, et tegn som man mm -hmm. altså et, et skrift. Ja. Blandt andet så bliver folk i Hiroshima, de bliver skamferet med det tegn, der hedder Inu, som simpelthen betyder hund. Og så får de det så også lige... Ja, det, det Shiba Inu kender mange som den der ja. meme-hund, ikke? Ja. ja, ja, præcis. Men så får du simpelthen altså, Inu tatoveret lige face, okay. Øh, hvis du laver ballade. Men ikke med det samme, fordi øh, som jeg forstår det, der foregår det som sådan en fucked up version af Hangman, okay. hvor du ligesom, du ved, du starter med at lave et eller andet, så får du en streg. Så hvis du bliver taget igen, så får du lige en streg mere. Og så hvis du lige bliver taget ned en gang til, så får du lige færdiggjort tegnet. Okay. Så du er sådan... Og så, okay. så sidst, så står der so cry much wow henover. <laughs> Jeg vil også bare... Idéen om, at du ved sådan... Skal vi ansætte ham der? Nej, han er halvhund, mand. Er var sindssygt. <laughs> det går sgu ikke. Han er, <laughs> han er helt fucked om der. Jeg kan også godt lide sådan lidt, at, at de ligesom har ideen om... Det, du, du, bliver mere udskammet, hvis, ord, hvis, ligesom er færdigt. Hvor det er bare sådan... <laughs> nej, nej, ellers så er der bare et bogstav til stå. <laughs> nu står der bare... Huuu. Og det er jo meget, en, det er, jo, det det, er jo meget vores... Det, det, det kan jo være hans navn, det kan man jo godt sige. <laughs> ja, <jo. laughs> hu, ja, det hedder jeg. hu, <laughs> hu. Uh, nej, ikke nu. Det, det, er først, når jeg sjolder din punkt. Ah, ja, satans. Det undsvægt, det der. Nej, men... <laughs> det er også bare sådan det der med, at Og det er jo klart, at det er jo ikke i sig selv problematisk, at, man får, at der står hund i panden på en, vel? Altså, nej, nej. Jeg har ikke som, ja, men men altså, også fordi, jeg har haft hver ting stående i panden. Yeah. Hvis, der, altså, hvis man går kold før 12 i Jylland, så kan du være sikker på, at der står, der, der står ikke hund i panden. Lader, det, er, det er så glad, der står hund, kan man sige. <laughs> så kæft, man slap billigt. Uh, nej, men det er simpelthen fordi, hvis man matcher det med et, et samfund med et ret stramt moralkodex, så har man en ret effektiv måde ligesom at holde folk ude af for eksempel jobmarkedet eller samfundet i det hele taget. Ja, ja. Altså, så på den måde har det været, det har brugt, været brugt, som sådan et, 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 udskamlingsværktøj, og det har været rimelig effektivt lige præcis til det. At du, også bare du har haft kryds i panden, altså det er sådan, hvem skal vi ansætte? Måske har man uden kryds i panden, tænker Ham med bold i panden, det er noget. For hvis I kan lægge jer oven på hinanden i sådan en form for, altså sådan et grid, tre gange 3 så kunne vi måske lave et eller andet. Det kunne faktisk bare grine. Vi skal dem. bare lige høre, kan I placere jer under grundledet og udsatset? <laughs> så man kan godt blive skolelærer, siger du. Så hvis der er to dage i klassen, så kan man faktisk bruge det aktivt. Ja, det giver mening. Um, så på HF, der sidder der lige nogen nede på tredje og fjerde række. Prøv lige at komme med om en gang. Så de prøver for at forklare, hvordan fuck det her det hænger sammen. Og der skal være et komme her. Okay, kan I fatte det? Jimmy, nej, nej. Det er ikke en udsatslede. Kom. Ja. Jeg vil gerne have uh, direkte objekt <laughs> Eller aktive objekt Men uh, <laughs> han er syg i dag så. <laughs> så det må blive en anden dag Vi lærer det Ja præcis Nå men uh, Det er lidt vildt, ved det her er At samtidig med at tatoveringer bliver, Altså der er nogen der får skrevet Hun i panden Og det er sådan mm. du, du kan ikke komme ind her uh, Så er der andre steder i samfundet Altså små lommer Hvor tatoveringer stadig bliver brugt I meget positiv forstand Okay Og hvor de simpelthen bliver Altså lever videre på grund mm. af tradition Og kulturelt ophav Blandt andet så er der flere små etniske grupper, hvor tatovering er en del af, af en meget, meget lang kultur, blandt andet i, øh, hos øh, Inufolket i det nordlige Japan, hvor kvinder bliver tatoveret på Hedder deres hænder. Hedder de også Inu? Inu, nej, altså, ja, men det er så Ainu. Okay. Så a i Okay. Altså, det er ikke the dog people. <laughs> <laughs> Much people, so wow. <laughs> undskyld, men mit, japansk er helt vildt dårligt, så hvis I det know. sidder... Ainu. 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 Okay. okay. Præcis. Og der bliver kvinder som simpelthen tatoveret øh, på hænder og rundt om munden, i forbindelse med, at de øh, gennemgår sådan et overgangsritual fra, ja, okay. fra, til voksenlivet. Øh, og så skal de simpelthen også, øh, de her tatoveringer, især, så vidt jeg forstår, især, især dem her under munden, altså hvor du simpelthen får lavet sådan en pjavret mund, rundt om din <laughs> okay. egen mund, øh, de skulle beskytte imod dårligdom. Okay, jamen det kan også kun og gå bedre derfra, kan man sige. <laughs> Hvis ikke det var fordi, det her det er sådan... Altså virkelig, virkelig sådan en øh, lang, lang tra øh, kulturel tradition, så, så ej, det er stadig sjovt. Fuck, det tror jeg. ja, det. det er også, altså, jeg har set nogle billeder, det ser helt sindssygt ud. Og, men igen, altså, det er jo meget smukt og sådan noget, men, mm. men det er alligevel lidt grineren. Um, på Okinawa, der er, tatueringer traditionelt set også forbundet med shamanisme. Så det vil sige, at der, får, der er der også kvinder, der simpelthen får tatoveret deres, deres, hænder i forbindelse med, at de simpelthen udøver de her ritualer. Ja, det ser sindssygt ud, Ja, det ser, nu prøvede jeg lige at google det. Det ser vildt, det ser vildt ud, det ud det ikke? Lind, ja. Det er en, det, er en altså, det, det Det er en pjerrundmund. Altså, det er, det ret, det fedt. Um, og igen, altså, det er også, jeg ved ikke, hvad det er for nogle er, Det er mere et årskab, hun har fået tatoveret hende her. Ja, hvor jeg sådan tænker, altså jeg ved ikke, hvad det er, der holder dårligt om væk. Altså om det er sådan toksiske mænd. <lødder> eller, eller jeg ved ikke, hvem fanden det holder væk. Men, Why øhm. are you so serious? <lød> okay. <lød> ja, det er også bare sådan, nu sidder vi også bare og griner af nogen, der har sådan 400 år gammel tradition <lød> for at beskytte sig selv mod andre og så hvad er det, du ligner Pia Ottmann? <lød> det er også hårdt. Også fordi det er, sådan, det, er sådan, det er virkelig en smuk tradition, og der er sikkert, der er jo mm. alt muligt baggrund for, ja, ja. at man virkelig holder under og under væk, ikke? Men altså, ja, ja. Så hun man mig at få lavet det <laughs> jeg ikke det Der bliver det, der bliver det hårdt lige pludselig. <laughs> Nej, men, øh, men på Okinawa, der får de kvinder, som er også tatoveret det her i forbindelse med shamanistiske ritualer. Det betyder faktisk også, at der ja. er en periode, hvor at det er ulovligt at tatovere, fordi det er det faktisk i en, i øh, en længere periode. Øh, fra, fra sådan noget, ja, slutningen af 1800-tallet til til, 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 langt op i 1900-tallet, der er simpelthen altså, kvinder, der bliver anholdt og fængslet, fordi de er blevet tatoveret. Okay. Og det er bare sådan lidt, så håber man jo ikke, det er det sted, hvor man tager straffer med flere tatoveringer. Så det var sådan... Free shit. <laughs> Ej, jeg mangler lige det der kryds i panden. Så nu skal jeg jo egentlig bare vise mine håndtatoveringer til en politimand, så bliver jeg straffet med flere tatoveringer. Åh, oh, nej dog. Åh, oh, Agu, vi er jo skam. I, I har skrevet Inu. Jeg kan I sætte af foran? Fordi I, så passer det faktisk meget godt med ja. det, vi de har kørende her. <laughs> Ja. Det skal siges, at udover de her mange rituelle tatoveringer, mm. så er der også nogle, nogle kunstnertyper, som ja. især op igennem 16. og 17. og også 1800-tallet, simpelthen udvikler de tatoveringer og de teknikker, som vi i dag forbinder med japanske tatoveringer. Altså de her utroligt flotte, meget detaljerede, mm. meget farverige, sådan motiver, traditionelle motiver, som drager, dødsmasker, blomster, tiger og så videre. Ikke? Ja, de japanske tatueringer er fantastisk. Helt vildt flot. ikke? Og som jeg forstår det, så bliver det udviklet af nogle kunstnere, som egentlig traditionelt set arbejder med bloktryk. Altså den her teknik, hvor man udskærer træ, og så med farver, så man trykker det på, okay, på lærde. Og sådan så det er noget. avanceret kartoffeltryk? Ja, ja, altså det er kartoffeltryk på crack. Og... Øh, den er jo, den, det er jo en teknik, der er ret stor inden for japansk kunst i, i den her tid. Mm. Og der er så åbenbart nogle af dem, der arbejder med det, som også har sådan en sidegechef, hvor de bruger nogle af de samme værktøjer fra deres snekerværksted til lige at skubbe noget blik ind i huden på folk. Og det, det er, er ordentligt sygt kartoffeldryk. <laughs> det er også bare sådan lidt. Altså, der kommer sådan en stor altså, butch-snedker, og er sådan, nå, om, skulle du have lavet en drage eller hvad? Og var sådan, ja, og så åbner han sit kit, og det er bare sådan, der ligger bare mejsel og sådan noget. <laughs> Jeg er ikke sikker på, at jeg skal have det alligevel. Men, altså, men han ser også dope ud, så du går bare i gang, kammerat. <laughs> øh, det er også noget med, at man bruger den samme blæk, altså, som de også har brugt til, noget af det her, til nogle af de her kunstværker, som simpelthen får okay. lov til at leve videre. Jeg tror, det hedder Harder-ink, ja. som simpelthen også øh, skulle give en helt særlig sort farve, som simpelthen bliver basis for de her kunstværker. Øh, hvilket jeg tænker, altså nu ved jeg jo, at tatoveringsblæk kan være farligt. Mm. Øh, jeg tænker ikke, det var et problem, fordi det er, sådan 16, 1600-tallet. Altså, du kan dø af hvad som helst. Ja, ja. Så, altså, og jeg er sådan lidt living on the edge. Så lav en fucking puppe på mig, ikke? Altså. Du får altså. Ja, præcis. Ja, ja, altså, det kunne blive værre. Altså, jeg kunne lide en elefantmand, men med en ordentlig syg drag på ryggen. Så. Den ser en fucking elefantdrag på ryggen. <laughs> den ser fucking vild ud, altså. Og kæft, mand. Ja, hvis du kan tage tilbage rundt om puklen, så vil det være helt Ja. Nej, men den her nye stil, den er den jo ret populær øh, i Japan selvfølgelig, men, men tiltrækker faktisk også en masse opmærksomhed fra udlandet. Så mm -hmm. op igennem især slutningen af 1800-tallet, starten af 1900-tallet, der er der folk, der begynder at komme til Japan udefra, simpelthen for at få lov til at, at få de her traditionelle, eller de her japanske ja. tatoveringer, og de her motiver på egen krop. Og det er jo det er jo fedt nok, når man ser på ja, det, ja. men det er også bare sådan lidt et vildt tidspunkt, fordi de her tatoveringer, de er jo at få lavet. Fordi fra 1872, hvor Japan faktisk, de har kørt sådan en isolerende mm. politik, hvor de simpelthen nærmest øh, har lukket landet ned for, for fremmed. Så åbner de op, og i forbindelse med det, der gør man simpelthen tatueringer ulovlige. Okay. Så det begynder at blive sådan. altså giga underground shit, det her. Okay, der er, øhm, der er et sort marked. Der, ja, der er ikke... Nej, men, det ved jeg ikke, at altså, der er kun et marked, og det er det sorte. Okay, yeah, Altså der er ikke noget legitimt marked. Så, øh, så det er undergrund, det er rent undergrund. Og det, øh, det her forbud holder så indtil lige efter 2. verdenskrig, hvor hvor de allierede styrker, som han åbner op for det igen okay. i 1948. Hvilket jeg også synes er vildt, at det bare sådan, ja, ja alle de der lov, I har, som sådan er baseret på tradition og alt muligt, ja, dem skal vi lige, dem lukker vi lige for. Fuck det. Det skal I ikke selv bestemme. Nå, okay, sygt nok. Øhm, men det betyder også, at, at tatueringer i den her periode mm. er forbeholdt. De få, både udlændinge, men også dem fra Japan, som simpelthen dyrker det her, som en livsstil. Det er klart. Øh, ja, klart. og som har held til at kan man sige, holde det skjult, også i offentligheden, så man ved, at man får lavet tatoveringer steder, hvor man ikke kan se det. Ja, eller får tatoveret en hel jakke. Ja, så man ingen, ingen, man... så går du bare i bar mave hver dag. Hvis <laughs> man tænker, kæft, det er sindssygt jakke. Han er må... <laughs> kæft, den er tegn. Okay, han ligner fucking René Diff, det er helt vildt, det der. <laughs> <laughs> Kræfter med stram t-shirt. <laughs> <laughs> præcis. Altså, skin tight og et hardy. Vildt nok. <laughs> ja. Nej, men, øh, men, men det er klart, at, at man kan sige, her, det her, det, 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 Jeg læste en, en, en artikel om hvad sige, den japanske tilgang mm. til tatoveringer, hvor der blev talt sig dermed, at japanske tatoveringer er mere for, hvad kan man sige, det handler ikke om at vise det for nogen. Nej. Det er meget sådan en, en, en intern ting. Okay. Men kan man sige, det tror jeg også måske kommer lidt af, at det har været forbudt i så mange år. Ja. Yeah. Altså så med, man har holdt det skjult, ikke? Ja, og dem, der har dyrket dem, har fået dem for deres egen skyld. Mm. Fordi ja. de kunne ikke vise dem frem til nogen. Altså Du kunne ikke vise, at jeg er en fucking farlig fætter, der har tatoveret en dødsmaske på, på ryggen, vel? Nej, nej. Fordi, jamen, ja, det er fint nok, men du er fucking anholdt, ikke? Altså. Har, her er en mere. <laughs> så du lige får færdiggjort øh, den ene balle, som du mangler, hvor der så kan stå hund. Ja. Nej, men, øh, men, det betyder også, at det her det tiltrækker et, et, bestemt crowd, kan man sige. Der er nogle kilder, der er i talsætter, det her også var for, for hvad man siger, rige forretningsmænd, der gerne ville bruge deres penge, mm. men ikke har brug for at flash det. Men, men som jeg forstår det på, på kilderne, så er det primært folk i den lavere ende af samfundet. Altså folk, der arbejder med hårdt fysisk arbejde. Industriarbejdere, den ja, slags. Ja, ja. Og så folk, der har sådan en, en spændende kombination i arbejdslivet. Altså forstået på den måde, at deres arbejdsliv ligger sådan lidt på begge sider af lovgivningen. Ja, ja. de har flere indkomstkilder. Ja, ja, præcis. Ja, ja, præcis. Lidt ligesom os. Øhm, men, men, ja. men de betaler ikke skat. Nej, præcis. Ligesom. Nej, ikke noget. <laughs> øhm, for vores ven Fukushi, som vi har parkeret. Ja, en del gange i efterhånden, en, ja. 1907, ja, ja, præcis. Øhm, der er det rimelig underordnet, hvem det er, der får de her talsvinger. fordi han er bare her i starten af 1900-tallet faldet fuldstændig ned i det her kaninhul. Altså han mm. synes, det er vildt fascinerende, fordi man kan sige, han kommer jo fra sådan mm. en, en, forholdsvis velhaver familie, lægeligt uddannet, altså, altså, on course til at blive en del af, hvad man siger, den højere øh, sociale, øh, hvad man siger, det højere lag i hvert fald, og så møder han de her folk og ser jo, at jamen, de har en eller anden dybere forståelse for den japanske kulturarv, og får den faktisk bragt videre på deres eget skin. Mm. Og det synes jeg ja, er super, super fascinerende. Altså, og, og især de her folk, som vælger at få transformeret hele deres krop til et maleri af traditionel japansk kultur med fortællinger om krigere og mytiske væsener og alt sådan noget. Altså, det, er jo det er jo fucking fantasy. Ja, yeah. Bare på kroppen, ikke? Altså, det er Harry Potter på det hele kroppen. Krafted, men det var det var, det var live-action manga. Præcis. <laughs> præcis. Og selvom de ikke er eliten, det er lige meget for ham. Altså nærmest tværtimod, det er fedt, fordi han arbejder på et tidspunkt... Det er hele Dragon Ball-serien, <laughs> ja, ja, præcis. Og du skal huske at læse den bagfra. Det er noget fucking råd. Ja. Øhm, på det her tidspunkt er han blevet læge på et hospital i Tokyo, og, og han spørger selvfølgelig, hver gang han møder nogen, som viser ham de her tatoveringer, så spørger han selvfølgelig super interesseret ind, mm. men kan jo også godt ligesom se, men jeg kan ikke få lov til at komme dybere ind i den her interesse, fordi jeg skal, ligesom, jeg skal, jo ligesom ind i miljøet, yeah. og det kan jeg ikke fra den her lægebrix. Øh, Nej, klart. Jeg er nødt til, er nødt til at gøre jeg et eller andet. Øh, og det betyder også, at han er nødt til ligesom at, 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 fokusere, og prøve at se, om man kan gøre et eller andet, Altså, kan, kan, kan jeg komme ind i det her miljø? og det er jo så her, man kan sige, at den her observation, han laver, at ramtes hud, den bliver faktisk en smule bedre af det her tatovering. Ja. Det betyder, at han lige pludselig finder en lægelig vinkel, hvor han ligesom kan kombinere sin fascination med mm. sit arbejde. Og det er ikke bare, altså det, det skyldes ikke bare, at du ved, at han er sådan, okay, en syfilis ramt hud, der har fået tatoveret en smiley, er pænere end en almindelig syfilis, fordi smiley er meget fed. Det har jeg ikke kunne finde ud af. Okay. <laughs> altså, det har været rigtig svært at finde noget, sådan noget forskning, der ligesom understøtter hans teori. Okay. Så derfor har det været sådan, men det kan også være, at det vidderligt bare ham, der finder en dårlig undskyldning. <laughs> altså, det, det, så det hænger lidt i det så det, det er også lidt en svaghed ved historien, det skal jeg alt indrømme, at, at, at jeg ikke kan kunne finde det eller hvor man siger, her er den her 200-siders bog, han har skrevet om Det. Ja, ja. Altså, der er ikke et værk, i hvert fald ikke med de kilder, jeg har kunne finde. Men det er også bare en teori på det her tidspunkt, han har, ikke? Ja, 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 præcis. Det er jo hans egen lille hjemmebrygget, ikke? Og på et tidspunkt, som jeg siger, det kan også være, at fordi i løbet af hans liv, der bliver der opfundet penicillinkur og sådan nogle ting, som kan holde det i skak. som så, så er det jo ikke så, så relevant, at han kommer i 50'erne og sådan lidt. Prøv at høre, jeg har det. Altså, hvis du bare får Brian Sandbergs hud, så er det bare, så har du ikke syfilis. Så er det, så er det løst. Og de siger, ja, ja, vi kan også bare give dem penicillin. Nå, ja, okay. Godt du igen? Fair så skal ikke ind i tre rockklubber. klub. Gør jeg, gotcha. Det er smart, smart. Uh, nej, men i, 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 1907, der får han simpelthen mulighed for at indlemme den her interesse i sit professionelle virke, da han simpelthen begynder at fokusere mere på huden som et selvstændigt forskningsfelt. Ja. Uh, hvor tatoveringer så bliver en naturlig del af det, fordi han kæder det sammen med sin studie i forhold til at bruge det her tatoveringsblæk mm. til at reducere lesioner i forbindelse med syfilisudbrud. Og det betyder, at han nu kan bruge sin arbejdstid på at mødes med folk, ikke nødvendigvis nogen, der er syfilis, men bare folk, der vidderligt har mange tatoveringer. Okay. Øh, og så kommer den her fine øh, habitklædte læge simpelthen og begynder at omgås øh, med, at man siger de her folk, som jo som dyrker det her, men også har et, et, et liv, der er en anderledes end, øh, end den kære for cushies. Fordi de står ligesom på en, en arbejdsplads, øh, altså på en eller anden øh, bygge, byggeplads en hel dag, mm -hmm. og så går de lige ned for lavet noget drage om aftenen, og så mødes de i et badehus bag deres, <laughs> deres, deres, deres spark og viser deres dæk. Ikke? Um, og det betyder, at han, han også knytter nogle ret tætte bånd til de her folk, som jo allerede har en form for fællesskab på grund af deres interesse også fordi det er ulovligt på det her ja, ja. Tidspunkt, så, så de kan ikke rigtig vise det frem for andre, så de deler jo ligesom med, med ligesindet, kan man sige. Det er klart, ja. Øhm, for begynder at deltage i de her sammenkomster, som, hvor folk de simpelthen mødes i sådan nogle private badehuse rundt omkring i Tokyo, hvor de simpelthen møder op, og så som jeg sagde før, de sparker simpelthen dæk. Altså de, mm, de viser de sammenligner. Ja. De sammenligner, viser hvad de har, viser hvad de får arbejdet på lige for tiden og sådan nogle ting og får snakket om den her passion de har. Og imens så står Fukushi lidt på sidelinjen han observerer lidt, spørger en masse ind, du ved sådan noget small talk. Ikke? Ja, ja, klart. Ja, men det er ikke helt nok. Nej. Fordi han har et, et større mål. Øhm, og der er, der er et spørgsmål, som han sådan rigtig går, jeg antager, at han går med det i mausen. Øhm, han har fået tatoveret det på mausen. <laughs> nej, det har ja, han nemlig no. ikke, fordi Fukushi har ikke selv nogen tatoveringer. Nej, okay. Men han Nå, vil... det, jeg, det troede jeg. Nej, nej, jeg? nej overhovedet ikke. Uh, han er clean as a baby. Øhm, det håber jeg Altså jeg ved ikke hvor mange Der får tæt deres baby Men øh, lad lige være med det en gang <laughs> øhm, Det er jo også så lovligt øh, Guds tak lov Nej men, men, men Han har i hvert fald et spørgsmål Til mange af de her Som, som jeg antager at Han lige skal arbejde nogle år på at Lige at få framet rigtigt Fordi mm. Han har ikke tatoveringer Han vil, vil gerne have nogen Bare ikke på sig selv Og, og jeg skal aldrig indrømme at Det her det er den del Der frustrerer mig allermest I min research Nemlig ja. at jeg ikke kunne finde ud af hvordan han får åbnet den her snak. Fordi i kilderne, de i talsætter på ingen måde, hvordan det sker bare det her. Fordi på et tidspunkt efter 1907, ja. formentlig omkring starten af 1920'erne, der begynder Fukushi uh, Masaichi at samle på tatoveringer. Ja, ved, altså, hvad? Ja, ved at overtale de her voldtatoverede dudes til, om han ikke lige må, må hive dem af dem, når de ikke længere skal bruge deres jordiske hylster. Og man ikke lige må skralde dem? Ja. ja. Okay. Så, han så, går... Så, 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 inden de bliver begravet, så kommer han med kartoffelskralderen, og så tager han lige den der delfin, de har på lovet. Så han, han går Ramsey Bolton på deres barrøv, <coughs> som om 6 minutter er mere barn end den var før. Okay. Yes. Og der er jeg bare nødt til at sige... Det er verdens klammeste glansbillede. Det er det, og jeg kan, jeg kan overtale folk til ting. Mm. Jeg, jeg, er ikke den bedste. Altså, jeg kender folk med mere karisma. Det her... Det gør jeg også. Tak. <laughs> det her, det er above all levels. er du <laughs> fucking sindssyg? Hvor skal du have nogle vilde overtalelsesevner? For at kunne overtale folk til det yeah. her shit. Altså hans frimærkesamling, det, er den, det er den fedeste i byen. Ja, han har de fedeste lederjakker <laughs> i hele byen. Det kan, være, du fucking <laughs> være sikker på. <laughs> det er verdens klomste slangeskins jakke. <laughs> og det er simpelthen det her, der bliver Fokushis gameplan. Altså, han vil lave en samling af tatoveringer. Ja. Og bevare dem for eftertiden. Ved at gå Buffalo Billy -bedene. Ja, men det, det skal huske på, og det er en, det er en vigtig distinktion her. Det er at det med samtykke hele vejen igennem. Ja, ja og så det okay, er i ikke forskning, med, du, ja, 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 du ja, ja, ved jeg, jeg, ja, det. du kender den, du ja, kender ja, ja. historien. Men jeg kender godt humlen. Ja, ja. ja præcis. Og det betyder simpelthen, at over de næste par årtier, så går han i gang med at opbygge altså den vildeste samling. Ja, af menneskeskind. Verden nogensinde har set. Og, det, det, vil sige, det siger ikke så pokkers meget, fordi der det, er ikke det, så mange samlinger i verden. Det håber jeg ikke. Det håber jeg Nej, Det, det, jo. det kommer vi til. Um, men, men den her, den er, den, den er, den, den er alligevel... Next, den, er, den, er stor. Den er, den er vild. Jamen også, en ting er, at den er stor, men den er, den er også den lidt vildere ting. End, altså, end, er det målt på kvadratmeter, eller <laughs> på, på, alt Ja, det, det, kan vi godt. Den kan vi også godt tage, okay. hvis det er. Um, og det, det vilde er jo, at han, han er ikke, det er ikke fordi, han har intention om, at man skal bruge dem på sig selv. Altså, han er jo ikke psykopat, vel? Han vil bare gerne udstille døde menneskers hud, fordi de er pæne. Ikke? Okay. Det var også være vildt nok, hvis det fungerede på den der måde, at hvis du tog en, du skrællede den af en død mand, og så du, du ved, lagde en hen over, og så puttede noget, sådan med en våd klud. det må også så havde du den lige to dage. Der må jo være altså et øjeblik i den her proces, hvor han har sådan, han har gået og observeret en eller anden tatovering i altså mm. Og så når han endelig får den, og man ikke sådan lige, altså må jeg lige have prøvet den på. Bare lige et øjeblik altså, og det, det jeg siger, det, det er jo sygt men, men jeg kan ikke lade være med at tænke Han må lige Ja, ja, Bare lige et øjeblik, ikke? Men det betyder simpelthen, altså, han beslutter sig for, at det her, det er det, det, han vil dedikere sit liv til. Det er at samle mm. på de her kunstværker. Ja, yeah. ja. Ved at skralde folk. Og det giver sig selv, man kan ikke bare, altså, tage fat i folk, der har en delfin på anklen, og så spørger man at de ikke, de må skinne dem, når de dør. Altså det her... Det kræver fandme øh, skille, øh, skille 360 i skinning, du. Det gør det, men det kræver også taktfuldhed. Ja, det er klart. Og omsorg. Og så min mor altid sagde, ikke? Du skal kunne de nemme gade, hvis du afhænger folk deres hud med knivblad. Ja, yeah. altså, det har været... Øh, altså, jeg har lige været fået... Få, altså, jeg har haft lyst til at få det tatoveret, men jeg ved jo bare, at det bliver skrællet af <lødige> en dag. Når jeg ikke længere. Så er det en, der får det indrammet. Og, <lødige> og ingen op på døren. <lødige> <lødige> Så det, det, det skal jeg have. Ja, det um, minder mig om, at jeg skal spørge næste gang, jo. Ja, ja præcis, for, jeg var, præcis. Hvad fanden, du har fået ny, nyt wall art. Sindssygt nok alligevel. Hvem fanden er det? Ja, det er Kvium, jo. Øhm, ja, det er faktisk Kvium. Det var ikke nogen, der sagde kom. Nej, men... Øhm, det betyder, at han er nødt nød til ligesom at altså indlemme sig, og det betyder også, at han virkelig begynder at engagere sig i det her miljø, og for derigennem også løbende lavet nogle, mm. nogle ret vilde deals. Ja. Men nogle folk om at få lov til at hive pelsen af dem, når de ligesom er færdige med deres kropsudsmykning. Altså ikke når de er færdige med dem, men når de er færdige med at bruge den. Ja, det er klart. Ja. Øh, på det her tidspunkt er jeg også blevet læge på et andet hospital i Tokyo, der hedder øh, Mitsui Memorial Hospital som primært er sådan et, det bliver beskrevet som det, man kalder for charity hospital. Altså et, et hospital, som har nogen betalende kunder, men mm. også via velgørenhed, ligesom dealer med at give behandling til folk, der ikke har råd til en, ah, en hospital. Ja, ja. Og det betyder også, at de primært hjælper folk i lave samfundsklasser, altså folk der har tæt præcis Og har syfilis. Og har syfilis. Jeg ved faktisk ikke engang, om han tager nogen med syfilis, fordi alle, det, alt det, jeg har set af billedmateriale, det er meget clean. Okay. Øhm, og det kan selvfølgelig godt være, at det er, fordi, det virker virkelig godt at blive tatoveret. Men, men jeg tror det nu ikke. Trods alt. Øhm, men det betyder altså, i sit arbejde for en endnu flere kontakter til folk, der har tatoveringer. Og når de så ligesom ligger på, på dødens rand, eller bliver erklæret terminale, eller begynder sådan mm. at på grund af alderen, så svupper han lige ind. Hvad så bedse? Hvad så der? <laughs> nu skal du høre, jeg har taget noget mad med. Det er nemt at tykke. Værsgo. Jeg tænker, at vi lige tager en snak om aben på ryggen. Eller om vi skal, skal vi tage en snak om elefanten i lokalet? Yes, I'm referring. Den er også fed, den har du er også fået på lovet. Ja, øh, præcis. Og så, så begynder han simpelthen at, at prøve at overtale folk, eller lige, lige ja. præsentere, om det ikke lige kunne være en idé, at man måske gemte den her udsmykning, som folk jo i mange tilfælde har brugt hele deres liv på at oparbejde. Og det, det synes jeg jo på en eller anden måde, at, altså, det, er jo, det er jo et ret stærkt salgsargument, at sige, at du har brugt de her 30 år på at spare op, Ja. og få eksekveret det her kropskunst, skulle vi ikke bevare det for eftertiden, så du ikke bare bliver kylet i jorden, og så bliver det glemt? Ja, men det er jo ligesom at begrave et Van Gogh. Altså, ja, det... på en eller anden måde. Altså, og, og, på den måde kan man sige, der han jo, har han jo enormt meget respekt for kunsten. Mm -hmm. Selvom at... Altså, og det, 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 var virkelig det, der var svært for mig, da jeg skrev det her, det her med, at det er jo stadigvæk... Det er jo menneskehud. Ja, ja. <laughs> okay, du siger med den der entusiasme, som er sådan lidt uhyggelig. ja. ja, ja, ja. ja, ja. Det er det, der gør fe, ja, ja. <laughs> Og det er det, det er det der med, at det har sådan lidt, det har sådan lidt, sådan lidt, han Lecter lægt til over sig. Det er lidt sindssygt. Ja. Men det er også kunst. Det er det. Det er livsstil. Det er fedt. Ja, det er fedt. Det er også Så længe han ikke går i dem, så... Ja, det har jeg jo så ikke kunne finde ud af. Altså, jeg, jeg tror ikke, igen jeg, igen, jeg har også en karakterbrist, jeg vil ikke kunne dybe mig, men would det er jo ikke you, det samme would you som fuck han. Fuck me. I'd fuck me. <laughs> I'd fuck me so hard. Jeg er glad for, at du ikke lavede din asiatiske øh, dialekt. Det havde været fucked up. Det, nej, nej. Nej, nej det, det, må man ikke. Det må man nemlig ikke. Det gør vi ikke her nej. i forretningen. Eller det må man faktisk godt sige, at pyves. Ja, man Du må bare tæ... ikke lave det med flødeboller. Ja, præcis, så det har vi holdt op med. Vi laver bare sjov med folk, der har fået taget ved at Ikke? Altså det, så stopper den også der. Præcis. Det andet ville være super altså uden takt. Det havde de jo faktisk også, flødebollerne, kan man sige. Ja, det er simpelthen det. Ja. Jamen det er det, jeg mener. Og det er derfor, jeg siger, at samlingen stopper der. Det andet ville være sindssygt upassende som en fucking syg, vil sige. Altså sådan en, du ved, der bare hiver huden af folk og sådan noget. Ja. Nej, men øhm, man kan sige, det betyder også, at når han ligesom får overtalt folk, mm. så øh, laver han deodles-impur, når, ja. øh, når du er ligesom åndet ud og sådan noget, Så kigger jeg lige forbi, så laver han lige en abduktion, afdøde, ja. og så tager han lige deres body suit af, øh, deres, birth, deres birthday suit, <lød> og så efterlader han dem simpelthen, og så øh, tager han huden med videre. Og øh, man kan jo ikke gemme hud bare sådan. Nå, no, kan man ikke det? Nej, det, det kan man ikke. Okay. Den, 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 der, der sidder også alt muligt snask på indersiden, og sådan noget, som man lige skal have pillet af. Nå, oh, okay. øh, Og det betyder simpelthen, at uh, Fukushi, også fordi der er jo ikke er nogen, der har skide meget, sådan, altså, der står ikke nedfældet skide meget. Jeg ved, der er lavet noget, øh, altså, der, der er folk, der er simpelthen har excelleret i at indbinde bøger mm -hmm. i læder lavet af menneskehud. Ja, okay, sådan ja. en Necronomicon-agtigt... Øh. Ja, altså der er blandt andet en, en, en bog, som er indhold, skulle angiveligt skulle indeholde alle retsdokumenterne fra en sag, fra et plot der blev lavet imod den britiske trone på et tidspunkt, mm. hvor en del af straffen den blev udmyndtet i, at huden, eller at, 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 indbindingen til den her bog skal komme fra røven fra ham, der stod bag plottet. Seriøst? Ja. Så der er sådan en stjerne med. Du får lige sådan en tillægsstraf. <laughs> <laughs> der er sådan noget. der et hul i bogryggen. Nu lige den Ja, altså lige sådan, den bliver en spidser i bogen. Det er sgu smart, det er sgu smart. Det får du brug for. Det bliver, den bliver du glad ved. Ja. Men det er sådan noget med, at... <laughs> der, er, der er faktisk lavet sådan en. Der, jeg, jeg, jeg læste om at der var lavet sådan en, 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 en stor indsamling, hvor man simpelthen har kigget på uh, offentlige biblioteker, hvor man simpelthen har fundet ud af, at der yeah. er 31 bøger på nogle af de største biblioteker i hele verden, som angiveligt skulle have lavet menneskehed. Og indtil videre, der har man så altså undersøgt jeg tror 25 af dem eller sådan noget. Og der er de 19 af dem, har vist, at det er faktisk menneskehud. Okay. Så og det, er, det er især sådan nogle altså fanger, der, hvor straffen du har fået en tillægsstraf. Ja, ja. Altså, du bliver dømt 6 år og tre måneder, og så er jo et og du jo tillægsstraf. Og to bogbindinger. du skal afgive dine røvballer til det her projekt, var sådan, okay, kan jeg få samfundstjeneste, eller eller andet, altså, det virker lidt sygt. Okay, altså, den, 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 måde, den, den her bog har en fucking nipple piercing. <laughs> jeg er ked at sige det. Den måde, Ankeren kigger på mig på, altså det her, det handler ikke om retssikkerhed. <laughs> Overhovedet. Det handler ikke om retsfølelse, det handler om, at han er en fucking kinky fætter, ham der, han skal stoppe det lort af det nu. Han står og mangler ringbind, jeg kan ja, se det. På. Han er her ringbind, yes, præcis. Så klipser du lige ja, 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 jeg har set dig, dit syge svin, hvad fuck laver du her? Hvordan du har fået en jurauddannelse? Hvad fanden er det her? Ja. Ej, det, det, det er sindssygt nok, men, men det er sådan altså en ting. det vil han ikke. Nej. Han det. vil bare gerne, okay. han vil bare gerne du ved, altså, lave dem til kunst, ja, som man siger. Og øh, fordi man ikke bare uden videre kan, kan altså bare gemme det, så, øh, så må Fukushima, der er jo ikke nogen vejledning, så Fukushima er nødt til at gå i gang med det helt store gør-det-selv-kursus i, hvordan man ligesom bevarer de her smukke tatoveringer. Fordi man kan sige, jo, han kunne jo godt gave dem, ligesom ja. man gav læder. Problemet ved det er jo, at det ændrer farven helt vildt og du ændrer strukturen på det så, ja. så og det du gerne vil have du vil gerne have det så naturtroet som muligt altså du vil gerne klart, have ja. du vil gerne have Karl altså du ja, gerne ja. have, den står helt stramt det er klart det er nærmest som ja. om han var her nu og <laughs> øhm, bare tage sin jakke af, ja præcis og det betyder at at Fukusha, han kører to primære metoder når der skal konserveres han kører øh, den våde og den tørre, okay kan man da sige øh, begge metoder de starter med at man simpelthen lige lirker skindet af i øh, i så få stykker som muligt gerne et Altså, hvor man simpelthen bare mm. tager den af som en pyjamas, sådan en one piece, du ved, hvor man lige bare åbner ja. forfra ved lynlås, og så bare... Rip. Og når man så er færdig med det, så strækker man det ud, og får ligesom fjernet alt det overskydende, der er på indersiden, altså nerver ja. og alt sådan snask, ja, ting og sager, ikke? For nu på et videnskabeligt udtryk. Ja. ja snask, klassisk videnskabeligt udtryk. <laughs> Æh, det lyder helt sygt at sige det, fordi det er jo vidderligt at et menneske, der er vendt på vrangen, og nu er man gang bare, bare skralde ham. Ikke? Ja. Men det er altså sådan, det sker. Nogle bliver så tørre, mens de bliver strukket ud, det kan for eksempel være enkelt stykker. Altså hvis du nu har en stor flot rygtatovering, men der ikke er så meget andet på armen og benene, ja. så skærer man ligesom det ud, og så strækker man det, ja. så det ligesom kan, kan præserveres som sig selv. Og så er der så den våde metode, som er lidt mere omstændig, men også bliver prioriteret, hvis han kan få fat i nogle, nogle, nogle kunstærker, som er lidt mere helstøbte. Også fordi at den, metode, den våde metode, som jeg forstår det, så bevarer den også fleksibiliteten i huden, hvilket okay. gør, at man kan, man kan overtrække ting. Aha. Og det skal sige, det er så primært ting, der er også men der er menneskelignende. Okay. Det havde været sindssygt. Det er den hjort. <laughs> den, det er den sygeste hjort. Det at de her bukser. <laughs> tatoveringer. Ja, det er jo derfor, det er jo den linje, han ikke har skulle krydse, fordi så har, han jo, så har man jo sagt, okay, du er syg. Ja. Altså, det, det er det der med, at du må nødt til at fucking holde det stramt, for hvis du begynder at lave alt muligt, så ja, er, det er det jo sådan en er. Er med jazz-ans og tatoveringer. Ja, præcis. Det er så fedt ud, så jeg tænker, at jeg kunne ikke dybe mig. Jeg har jo fået Shiba Inu med Inu-tatovering. <laughs> ja, præcis. Og det må du ikke. Much meta, so wow. <laughs> For gud du er nødt til at gå i fængsel. Det, går, ikke. Du er nødt til at stoppe dig nu. Øhm, nej, men øhm, den våde behandling, det er simpelthen, at man øh, blander, øh, altså man putter det ned i et bad med forskellige kemikalier i, og så bliver det bagefter i flere tilfælde samlet igen rundt om blandt andet øh, manikinger. Okay. Altså man laver sådan en fuld maniking. Og resultatet af de her mange behandlinger, han laver, hvad du, du dem op på, en, altså på et lærred, eller mm. du uh, putter det på en, en, <laughs> en mannequin <laughs> nede fra Ganni butikken yeah. øhm, så, så står du tilbage med en skønsom blanding en noget, noget, rimelig sindssygt uh, boligindretning, <laughs> yeah. øh, som så får lov til <laughs> go at, go at komme, <laughs> <way>. <laughs> ja, præcis, så får lov til at komme ind i en samling, som jeg dog forstår det, øh, var på hospitalet. Okay. Fordi... Det, det må du <laughs> det man ikke have hjemme. Der er jo ingen, der kommet på besøg. der altså. Nej, men også bare dem, der gør. <laughs> Hvad fanden er det der? Det er de sidste gæster der var Okay Det, det er sjovt Men du siger det i en tone Og med en, en, et øje Der er spillet så meget op jeg er i tvivl Så Tak men ej tak <laughs> øhm, Og Dexter Jeg mener Fukushi her han, han, altså, han kan sit håndværk mm. Fordi ifølge billederne fra den gang Så er det altså En mellemstor operation Altså han har altså Flere folk involveret Okay Der er nogle Altså sådan nogle Helt fantastiske billeder Hvor han simpelthen Er i gang med at arbejde der er blandt andet, altså det, det billede, der går igen allermest, det er vidderligt, hvor han står, og han ligner, altså hvis du lukker øjnene og forestiller dig, altså læge, japansk mm -hmm. læge i måske altså midalderne, så er han præcis, som du forestiller okay, dig. Ja. Og så står han vidderligt bare med, altså hvad der ligner en, jamen det ligner en t-shirt med, med et tryk på, af en dødsmaske, ja. så står han bare og holder det op, og man kan se, det bare, det er kropsformet. Ja. Og så er der, der er et andet billede, hvor han står sammen med tre fire andre, som er i gang med bare at skralde, altså... Øh. Og der ligger bare sådan et stort bad, hvor der bare ligger, man kan se en to-tre stykker, der ligger dernede. Okay, de der H&M sweatshops, de bliver værre og værre. <laughs> ja, det, det, ser sådan helt sygt ud, når man sådan, altså, når man først ser det, så tænker man, det ser fascinerende ud, og så går det op for en, der er fire døde mennesker, der er blevet skrællet og ligger ja. der. Det ser, det ser rimelig fucked up ud, det der. Uh, men de ser glade ud, mens de gør det. Så, ja. uh, så det, det, er fedt. Uh, fælles for de her pandekagede og manikinget Mm. Huder, det er simpelthen, at de er sindssygt velbevarede. Altså, han kan virkelig sit, sit håndværk. Det er sindssygt flot. Øhm, og det er selvfølgelig ikke, hvad kan man sige? Altså, det, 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 det er virkelig flot. Øhm, ja. Og det er god kunst. Men det betyder jo også, at han begynder også at have standarder. Fordi man kan sige, at i starten, der er han jo som alle samlere, er, man skal bare have noget ind. Ja. Man skal have noget inventory. Og så lige så stille, så begynder han at blive en mere kræsende samler. Jeg håber, at fandme kan gå og bytte op dem. Nej, det, det er ikke sådan, at du kan få en mystery box. <laughs> det vil være... Hold kæft, det er glimmer, man. <laughs> hold op Det er en 12-årig, sindssygt nok. Nej, det, det må hun ikke. Um, det er en god former. <laughs> uh, præcis, hold kæft, det er god former. Præcis, smager også lidt surt, nå. Um, nej, men fordi han, han begynder jo ligesom... Mm. Det, er jo, det er jo ikke alt, det er jo, hvad du får tilbudt, som du nej. skal op og hænge. Nej, det, um, nej. Og det betyder også, at som rigtig samler, så begynder han at gå efter kvalitet og efter det unikke. Og det betyder, at når han scouter nye kandidater til sin samling, så går han primært efter det, man kalder bodysuits. Altså fuldkropstatoveringer. Altså folk, der går med tatoveringer fra ankel til nakke, fra mm -hmm. altså håndled til håndled. Yeah. Øhm, og det er der ikke så pokkers mange af. Og det betyder også, at hvis man skal have dem, så skal man lægge billet ind på dem tidligt. Og så skal man virkelig bruge tid på at kuratere og skabe noget tillid til de her folk. Det er klart, ja. Og det er formentlig også det, der har gjort, at han engagerer sig enormt meget i det her community, hvor han simpelthen oparbejder et godt forhold til især nogle af de største inden for, hvad man siger, branchen. altså dem, der er virkelig flot tatoveret. Hvilket også må have givet en sindssygt mærkelig dynamik. Altså forestil dig, at du har, du ved, fået lavet den flotteste rygtatovering. Du har ikke lige fået lavet noget på ham endnu, og så kan man bare mærke, jeg ja, er bare luft for ham der. Han er ikke skide interesseret i mig. Han ser, han går kun efter det yder. <laughs> altså, Total overfladisk, han er vidderligt det mest overfladiske menneske på planeten, ikke? Altså, fordi, altså, han skal ikke bede om mere end to cm ind. Så, så fuck resten. Nå, jo, altså, smider du vildt det ud som deponi, når du er færdig. Ja, øhm, det er ikke dyder, det tæller. Jo. Jo. <laughs> det er faktisk lige for mig. <laughs> lige for mig. Ja, præcis. Øhm, efter at tage igen bliver lovlig i 1948, der er Fukushi faktisk en af dem, der hjælper de her entusiaster med at organisere sig bedre. Mm. Og han bliver en af de drivende kræfter bag The Tattoo League of Japan, som er sådan en form for interesseorganisation. Og sådan, ikke en, en fagforening, men sådan mm. en interesse, sådan en ngo til, ja. hvor som simpelthen skaber rammerne for, at de her øh, entusiaster kan mødes mere frit og kan, kan dele deres passion med hinanden. Nå, og der er nogle fantastiske billeder øh, fra nogle forskellige reportager dengang, hvor Fukushi simpelthen har lavet fotografer komme med ind og se de her øh, møder øh, i den her tattoo mm. league som primært foregår i sådan nogle badehuse rundt omkring, hvor de her varme dampe angiveligt skulle være med til at fremme pigmenterne. Så de her tatoveringer, de står fuldstændig skarpt. Okay. Hvilket jo også er sådan, altså det er sådan lidt, du ved, det er jo også bare hans ultimative drøm, når han skal rundt og shoppe. Så kan man lige gå lidt rundt og sådan, åh, hold da op, den er blevet flot, Karsten. kæft, mand. Kæft, de baller der. De er gode på. Altså, de, det skulle næsten være en bog. Ja, præcis. Altså lige med den, altså kæft med også bare den store røv, det kunne faktisk være sindssygt lige yeah. at binde ind, eller måske en... Et, det var faktisk en hel trilogi. <laughs> ah, det er jo en... det, oh, med røvhullet i midten. <laughs> den dårlige tor. Den svære tor. <laughs> <Ringnes> her. <laughs> Ringmusken her. den har jeg set. Den, den med, godt nok med Ungars titel, men, okay. altså, den, men den var god. Det skal jeg sige. Um, nej, men jeg har set et par af de her reportager, og, <laughs> og, øh, og det, er ret, det er ret spændende, ikke? Altså, fordi hvis jeg skal tolke lidt på de her billeder, så, mm. så virker det som om, og på reportagerne, så virker det som om, at Fukushi ret hurtigt, eller ikke ret hurtigt, men over tid i hvert fald, har fået tilvendet de her folk til tanken om, at han gerne ville forevige deres kunst. Eller, du ved, flå dem og høste deres hud, når ah, de ja. er alt efter øjnene der ser. Men det virker som om, at <tryk> ja, ja. folk er rimelig cool med, at jamen, han er her, fordi at han går meget op i det, mm. men også fordi han sygt gerne vil... Han gerne der, gav vil os. <laughs> Og folk er sådan, altså de virker, som om de synes, at han er super cool. Ja, yeah, okay. Um, Hans leatherworking skills, de er de for vilde. Præcis. Ja. Yeah. Uh, ifølge en specifik reportage fra Life Magazine 1950, så forsøger han at anspore folk til... For nu begynder han også at gå ind og være sådan lidt, okay. lidt en black man, ikke? Fordi han begynder sådan at, at anspore folk til at vælge altså, traditionelle designs mm. og, og metoder, selvom at det også er en, en dyr løsning for dem. Ja. Øhm, en full body kostede typisk omkring 30.000 til 40.000 yen dengang, hvilket svarer til sådan noget 7 til 9.000 kroner i nutidspenge. Og det er jo ikke mange penge, men man skal huske på, at det her det er jo almindelige mennesker. Altså det er ikke, det er ikke endnu, at øh, Yakuza'en de ligesom har overtaget nej. det her. Så, det, så, for almindelige mennesker, der er det sgu meget lige at hive ud. Øhm, også bare fordi, altså, det er jo svært at, at få råd til sådan noget, hvis der står hun <laughs> i panden på dig. Ikke? Altså prøv at forestille dig, at du... Altså, du er blevet taget i at få lavet en lov til at når du bare 18, så får du skrevet hund i panden, og så skal du have råd til et bodysuit. Det er svært. Ja, ja. Hårde vilkår, ikke? Du har en, <laughs> du har en halv en glorious barstestatuering i, uh, i panden, ikke? <laughs> Præcis. Og så skal du finde et arbejde, så du har råd til at få lavet den der resten af hunden på ryggen. Ja, ja. ja. Og selvom de her traditionelle stilarter er en klart dyre løsning for de fleste, øh, så gør den gode doktor jo altså også sin gerning, hvis hvis han vil have, altså hvis, hvis folk skal have det, han gerne vil have. Det er klart. Og det betyder faktisk også, at han i nogle tilfælde simpelthen tilbyder lige at, at spæde lidt til okay. af sin dyr af sin høje doktorløn. Smid lige lidt i puljen, hvis, han, altså hvis, du, hvis du lige mangler til at få lavet nakken, ikke, så kan du lige gå til til doktor Fukushi. Ja, men så skal betaler han, han. Have nakken. Ja, ja, altså det, ja, fordi der er et helt klart, øh, altså det er en klar deal, ja. at hvis, øh, hvis han betaler, den hianser jo æst. bogstaveligt talt. Og det synes jeg bare, har ja, et ringvind, der skal, jeg skal betrænkes. laves færdigt. Det, det, synes jeg var var helt sindssygt, at man bare laver sådan en helt åben agreement, der hedder, ja yeah, ja, yeah, jeg skal nok betale for, at du får den der samurai-kriger på den ene balle, men til gengæld så vil jeg have lov til at flå huden af dig, når du dør. Ja, hvad for noget? Jo, men du skal huske på, så bevarer jeg det til evig tid. Hvor skal det stå hen? Jamen primært i et dårligt oplyst lokale på et universitet. Okay. Får du noget seksuelt ud af det her? Nej, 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 nej. <laughs> nej det er jeg sætter den jo på en mand og kingerne nede, eller jeg sætter den <laughs> på en mand af king, <laughs> og mener Og kigger på det. Og kigger på forsker <laughs> helt vildt. Og kigger på de store tatoveringer. <laughs> ja, det er, det er rimelig sygt. Nej, men, nej. men fuck, hvor skal han bede om det? Ja. Øh, han, og han går virkelig langt for at få de helt gode i sin samling. Ifølge en af reportagerne, så havde han på et tidspunkt øh, udset sig en, en, en gut, som var hasardspiller, mm. og derfor havde kørt sådan en form for gambling-tema oh, på sin krop, så han er sådan, du ved, altså ja, ja. spillekort overalt, og et S under foden, og alt sådan noget fedt noget. Og der, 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 lyder det, som, altså, der er en, beskriver han det sådan, at han må jeg have. Ja. Jeg er også bare det er sådan, ja, ja, det er sådan noget kruel, og det, det vil hun siger. Mm. Bare med menneskehud. Dit syge svin. <laughs> Altså, der, der, står sådan, at det bliver beskrevet, hvordan han kan gå rundt sådan, og sådan sige, at far er en og sådan noget. Det var sådan, okay. Wow. Ja, præcis. Ja, ja, ja. Altså, den er, sådan, den, er, den, er kvart, den er kvart i den. Ole Vedel, <laughs> og, og halv i han er på <laughs> ja. Ja. <laughs> ja. Og helt i for meget. <laughs> præcis. Om det lykkes ham at få manden med spillekortene, det ved jeg ikke. Nej, okay. Ja, men han formår alligevel at få fyldt godt op i samlingen, lad os sige det sådan. For Udover at være en bærende søjle i det her miljø, i en sådan grad, at han bliver kendt som Iratzumi Hakase, mm. som uh, betyder uh, Dr. Tattoo. Okay. Altså, det er simpelthen en Dr. tattoo om der. Yes. Uh, så får han, uh, fra hans indsamling, den for alvor tager fart i løbet af 1920'erne, og til at hans uh, samlingsstørrelse, den topper i slutningen af 1930'erne, der får han angiveligt indsamlet, preserveret og færdiggjort op imod, hold godt fast, mm. 2.000 hele og halve stykker kunst. What? Og oparbejder et arkiv med over 3.000 billeder af de her, både af kunstnerne, både før og efter, at de er blevet til <laughs> ja, ja. evig kunst. Um, det er ret meget hud. Det er ret meget hud. Altså, det er så meget hud, at selv store og lille Claus, de er sådan, okay, slap af, din fucking psykopat. Det... Altså, det... er mange huder. <laughs> altså, jo, jeg slog min bedstemor i, og solgte hende på markedet. Det, det, ved jeg godt, den er, den er ja. al... Det her, Altså, du har lavet et helt rum med dine døde venner. Det er et helt walking closet, den her. ja, okay. Ja, præcis. Sådan, du er på bøjlestang. Skal du med ud i garderoben? Ja, nej. det skal fucking ikke. Nej, er du sindssyg, mand? Det, det ligner de der, de der to dudes, der havde den der tatueringssalon. på Vestegnen. Det ligner bare deres walking closet. hold da Så meget en simpelig sten. Hold da helt op. Hold da kæft. Der er meget med Odin og Thor, hva'? det var alligevel vildt. <laughs> øhm, det skal siges at den her samling Den går faktisk også øh, Den går op og ned Og det er ikke fordi Han bytter dem væk Nej øhm, <laughs> okay Det er godt nok men det, Og det er ikke fordi Han heller er dårlig til sit arbejde Fordi han er virkelig god mm -hmm. øh, Men dels der ryger der en del Under øh, Altså tæppebomningen i Japan Under 2. verdenskrig Okay Ja det, okay Fair nok Ja og det vil sige at Det er derfor at den topper Sådan i slutningen af 30'erne Så får den lige et dyk Ja det er klart Ja, ja Det sker øh, Og så ryger der også et par stykker På sådan lidt mere kuriøs måde. Okay. Fordi den kære doktor, han åbenbart på et tidspunkt er sådan lidt, lidt sindig med sin bagage. Øhm, og det er fordi, der er en af kilderne, der beskriver en historie, hvor Fukushi, han øh, er et smut i USA, for at vise noget af sit, øh, sit, sit forskning frem. Mm. Han er i Chicago, i sådan en form for transit. Og så, øh, så mister han sgu sin kuffert. Nej. Jo, og den er fuld af døde mennesker. Altså, ja. en, en kuffert fuld af hud. Altså ikke den, hvor gangen, kunne han... Du <laughs> har kæft man nu om dagen, så må man ikke engang tage en flaske vand med igennem security. Altså, Nej, præcis. Den, den gang. gang tager det bare sådan, prøv lige at åbne din taske. Ja, det er, hvad det? Jamen, det er døde mennesker. Okay, jamen det er fint. Du har ikke nogen våben, eller? Nej, jeg har kun kartoffelskralder. Okay, kun, kun nok. Undskyld, hvad er det der? Undskyld mig, men det er en 250 ml kvadorflaske. Den må du ikke have med. Hvad fanden er du terrorist, eller Er du syg hoved? Undskyld mig, med det er det body lotion. Har du din sko på? Kan du så få den af? Undskyld, så jeg body lotion med. Prøv at høre, jeg har otte mennesker i den kuffert, jeg er skulle nødt til at holde dem nu. Hvad fanden regner du med? Du skulle være glad for, at det hører kun 250 ml. Han er været nødt til at dele dem ned i sådan nogle 50 ml, så man kan få dem med igennem. Så, kan han sidde, så sidder han i transiten og sidder og smører den derude. Ja, ja. Og det er ham, der sidder og kigger på, på en anden over på siden. Det i kan møde flyetøj. Åh, oh, for en spids, ja, I want to add you to my collection. Ja, præcis, det er sådan lidt sygt, ikke? Ja. Altså, det blev man bare nødt til at sige. Um, også bare fordi, tænk på den stakkel, der har taget den kuffert. Han havde troet, det var noget fedt. En iPad mm. eller et eller andet, han kunne selv hurtigt. Så åbner <laughs> han den. Okay. Der er måske fedt i, måske lige lækker mad. Ej, det var det så ikke. Det er det hårdt. <laughs> ikke. Præcis, bare sådan, prøv at forestille dig. At det var den kuffert, den i julefødelsen, hvor kom med hjem. <laughs> Hold kæft, mand. Jeg skal have min røde kuffert. Ja, ah, prøv at slappe af. Jeg har skaffet en fed kuffert. Du har fået 200 japanere, mand. Prøv det i. Det er sgu ikke noget, du finder hver dag. Nej. Jeg er på den her åndsvær røde mappe. <laughs> kom nu lidt. Ja, det, det er sygt nok. Det er ikke alt, der går tabt, skal det siges, heldigvis. Okay. Op imod starten af 1950'erne, der har han ligesom Altså, der har han stadig plads til, at han kan lave altså, flere udstillinger på forskellige hospitaler rundt omkring i Tokyo. Blandt andet på Imperial University i uh, Tokyo, der laver han i 1950 en udstilling, ja. hvor han ligesom tager de 31 bedst preserverede full bodies, han har, ja. og udstiller dem. Okay. Uh, han fortsætter med at samle den her, og, og, samle på sin passion, og studere de her tatoveringer fra det medicinske perspektiv. Og det gør han indtil 1956, hvor han, uh, hvor han dør. Mm. Og så overgiver han faktisk sit livsværk til sin søn, Fukushik øh, Fukushi øh, Katsunari, som simpelthen viderefører mm. den her passion. Nej. Og fortsætter med at, hvad man siger, også at de aftaler, hans far ligesom har indgået. Fordi det er jo også et element af det her, det er, at ja. han ligesom har lavet en eller anden deal med en eller anden fyr, og han så, han overlever Dr. Tattoo. <laughs> og så banker sønnen på døren. Altså, nu skal du ikke huske, vi har, vi har en aftale jo. ja. Nå, men det kan jo være, at der er nogen, der, sådan, at der måske er begyndt at få lidt kolde fødder, og, sådan noget, og så tænker jeg, okay, åh, oh, den gode doktor, han er jo også gået videre til, til det næste astralplan, så kan det være, at jeg kan slippe. Han høster tatoveringer i himlen nu. <laughs> Præcis. Og så en dag, så banker det på døren, så står der en, altså en, en 20 år yngre version af Dr. Tattoo, og er sådan et <laughs> we had a deal. Du skylder stadig to lindestykker, ikke? <laughs> ja skulle stem ikke den pigtråd. Ja, præcis. Og jeg, jeg skal ikke sige, jeg ved ikke, hvordan det at man bare tropper op til med man gurkakniv knive bare går i gang altså, Når det godt det åbent. Den nummerplade er min, svin. Jeg fandt mig glad for det åbne kasket, ellers så vil det her være markant mere besværligt. Jeg tager bare hvad der er mit. Nej, men øh, i dag der, der består øh, samlingen, den findes stadig, den består lige over 100, jeg mener 105 stykker øh, kropskunst primært. Øh, okay. altså hele tatoveringer, som så enten er pandekadet op på et altså et lærde, mm eller øh, står på en manikin. Og så øh, befinder den sig i dag på øh, det pathologiske Museum i Tokyo, sammen med tusindvis af sider med dels meget udførlige yeah. noter og billeder. Okay. Øh, det skal siges, at den her øh, udstilling er ikke øh, tilgængelig for offentligheden. Altså, den er ikke åben. Ej, okay. øh, men der er flere journalister og fotografer, blandt andet også en legendarisk tatoverer der hedder Ed Hardy. Ham, der ligesom har yeah. lavet navnet til Ed Hardy. Ed Hardy. Brandet Don Ed Hardy hedder han. Han har fået lov til at se øh, udstillingen tilbage i midt-80'erne og, og, og lavet som en reportage Fedt. til et uh, magasin øh, fra udstillingen. Øhm, så, så, så de har jo ligesom fået lov til at se den her udstilling, det er, klar, det er ja. super fascinerende og fucking creepy, også bare fordi, altså som jeg, på de billeder jeg har set, så står det videre lidt sådan rigtig hospitalsætning, altså sådan kliniske vægge ja. og nogle loftslamper, og så står der og bare... Og så er der bare en mand spredt ud. Så er der bare, nej ikke med én mand, altså Ej, nej. det er jo altså 50 mennesker, Ja, ja. Uden så, som, et, som et koskins tæppe fra IKEA. <laughs> <Præcis>. <laughs> ja, ja. Som bare ligger. Um... jeg har jo øh, jeg, jeg så en dokumentar om jeg er meget glad for at se ting om fladøfrosing. Mm. Og der så jeg sådan en dokumentar den anden der på YouTube, hvor der er en fladøfer der seriøst siger at, "Jamen prøv at høre. Verden passer perfekt på et fladt landkort." <laughs> så den kan jo ikke være rund, fordi som du kan se, så passer det her flade kort ikke rundt om en, om min kugle. Så derfor må jorden jo være flad. Oh, Og med hans argument, hvis han kom derind, oh, så ville han jo være sådan, alle mennesker er jo faktisk, <laughs> faktisk flade. Flad. Fordi, prøv at se, hans hud passer perfekt på det her lavet. Yeah. Så derfor, okay, Erasmus Montanus, det er fandme en logik, du har gang i der. Okay, vildt nok. Yeah. Den holder ikke, men øh, du, du er syg. Du er mere syg end ham, der har samlet <laughs> alt det her shit. Altså. Ja. <laughs> Og kan du lade være med at prøve den på, for at ja, se, om det, den passer? Ja, lige præcis, lige nej, lige nej, det er ikke en... Er det også lidt langt der står ikke selv i nakken. Det ja, skulle, Nej, den passer ikke på dig. <laughs> præcis, den er en, Fordi du er en cool. <laughs> ja, den er mildest tailor-made. Altså, ja. den er, det, er, det er made to specific, det her. Som sagt, så er det hans øh, søn, Fukushi øh, Katsunari, der ligesom mm. fortsætter sin fars arbejde. Men siden sådan noget start har jeg ikke rigtig kunne finde så pokkers meget på den her samling. Altså, det, Ej, okay. det, det er ligesom om, at, at alle medier, der behandler det, de bruger ligesom dokumentation for den gang bruger mm. gamle magasinartikler fra sådan af 50'erne og 60'erne og sådan noget, og så nogle billeder, som er taget i 80'erne, blandt andet af ja, ja. Donnette Hardy, ikke? Øhm, så, så jeg ved jo ikke så meget nyt om den her samling, udover at den formentlig lever en stille tilværelse på nogle, i nogle lukkede lokaler et sted i Tokyo, ikke? Og, og det virker i hvert fald sådan. Men ja. man kan sige, at det giver også okay mening, fordi tatoveringer har stadig i dag en status i Japan, som, som gør, at at det er ikke noget, som... Altså der, selvfølgelig er der sket rigtig meget her med den yngre mm -hmm. generation, øh, nye unge mennesker, som, ja, som prøver at normalisere det, og det er jo ikke ulovligt længere. Men især fordi netop, at Yakuza, altså den japanske mafia, de har virkelig gjort et indhug i at bruge de her tatoveringer, så, øh, så er stigmaet, det er ligesom holdt ved til den dag i dag. Og det gør jo også bare, at... at altså, der er ikke så altså skidt meget interesse i det. For eksempel så øh, vil vi to, vi vil lidt formentlig mm. ikke være, være velkomne i offentlige badehus eller i Onsen, altså de her vel, øh, hvad måske, øh, sådan wellness-badehuse. Øh, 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 simpelthen fordi vi har øh, åbenlyse tatoveringer. Ja, og øh, og ved, jeg, jeg ved ikke, hvad fanden altså var, hvis du har fået dem indvurdet. Øh, så kan du <laughs> godt slippe ind. Sådan marvlig, det er kun mellem ballerne. Så et øh, Det er til bobineren senere. Ja, præcis. Det er bare lige fordi, at så står der midt på bordrøkken, Fuck you! Ja. <laughs> det, næste, der står bare hobitten <laughs> rundt om. <laughs> det er fordi, så passer det lige med, at <laughs> du kan se det på bogregionen, ikke? Hvad for en ja. bog vil være bedst at tage at Altså, hvad? Ikke tage ved. Hvad for en bog vil være bedst at indbinde med... med altså... Med røvleder? Jeg tænker alle i han. Den der nye Prince Harry-bog. <laughs> <laughs> eller en bog om ham der, Martin Skrilly, ham der, der, opkøbte et eller andet medicin, og så satte prisen op med et faktor 50. Ja. Altså, the original asshole cover. <laughs> Jeg, jeg, ved ikke hvorfor, men jeg synes, at alle slevetyderne også vil kunne noget. Altså, fordi det er sådan som ligesom, hun skal ned igennem the rabbit hole. Yeah. Det kan jeg også en eller anden sindssygt. Nej, men, øhm, men altså, man kan sige, at vi vil jo ikke være velkomne. Det, er jo også, altså, det siger <tøk> også bare noget om, at, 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 stadig den dag i dag er det stigmatiseret. Jeg fandt faktisk en historie om, at, at borgmesteren i Osaka, yeah. så sent som i 2012, forsøgte at køre en kampagne, hvor man simpelthen ville forsøge at fyre offentligt ansatte, der havde tatueringer. Okay. Fordi han simpelthen, og det er en udtalelse der, det underminerer borgernes tillid til byen. Jamen, det er klart. Øhm, ja. Og han gik så langt, at han faktisk fik lavet et spørgeskema, hvor folk i kommunen ligesom skulle svare på, om de havde tatoveringer. Og bagefter så gik han til folks ledere, for simpelthen at få dem til, enten at få dem fjernet, eller at forsøge at få dem fyret. Altså, Fuck et svin, mand. Ja, lidt, ikke? Øhm, det rasker jo ikke ham. Nej, ja, nej det, er også, det er jo pisselig gyldigt. Altså, hvis du har en delfin på anklen, ikke? Øh, det skal siges, det ender med, at der, er no, der okay. bliver kørt nogle retssager mod byen, og hele lortet bliver stoppet igen, øh, fordi okay. man finder ud det må man faktisk ikke. Chok. Uh, men det siger også bare lidt om, at selv i moderne tid er der en meget altså, er det en betændt problemstilling. Mm. Og det forklarer måske også, hvorfor, at der ikke lige er en offentlig institution som universitetet i Tokyo, der ligesom tænker, jamen vi åbner skulle lige en, en udstilling med uh, tatoveringer, der er lavet på et tidspunkt, hvor tatoveringer var ulovlige, yeah. uh, kommer og kig. Altså på den måde så kan man sige, det er ikke uh, de har ikke den største interesse, så længe stik med er så stærkt som det stadig er i den dag i dag. Uh, selvom det sikkert vil give en masse en i det, der <laughs> faktisk er en af de største samlinger i verden af menneskelig hud. Og der er igen en lille historisk besvindelighed. En af de største samlinger. Ja. Men øh, det må være en kliffhanger til en anden gang. Fordi det er ikke den største samling. Øh, men det kan være, det bliver til en anden historie. Okay. Men yeah. det var simpelthen dagens historie. Så kan vi høre historien om McGane en anden gang. Ja, ja præcis. <laughs> <laughs> men det var simpelthen historien om øh, Fukushi, øh, Masachi, Dr. Tattoo. Dr. Tattoo og hans fantastiske samling. Og man kan sige, at som jeg sagde i starten, det var jeg egentlig tænkt, det bare skulle være en pixie, for jeg bare gerne ville fokusere på ham. Men hele det her med syfilisen, det var fordi, jeg vidste ikke nok om syfilis, så jeg tænkte, det, er også nu, får vi tager vi fem minutter om syfilis. Uh, og så var der hele den her japanske tatoveringshistorie, som jeg bare, den siger enormt meget også om, at den her læge, der overhovedet ikke har et indblik i den her verden, får åbnet bare en, lille hul ind, og mm. bliver totalt fanget ind i det, men kan jo ikke rigtig tage det ind, fordi Down det er ulovligt. Down the butt og... Ra rabbit hole. Præcis. Kom, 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 du. En, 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 tur. Hele vejen ned i, øh, i kaninhullet. Og nogle gange så udvikler vores research jo også den, så den mm. vej, og det synes jeg bare også der skulle have plads til. Det, det skal der helt klart også. Yes. Men, vi, øhm, vi skal have den på barometer. Tak det for historien, jeg. Selv, tak. Vil jeg også lige sige. Selv tak. Æh, jeg ved ikke helt lige, hvad jeg skal synes om. Øh, jeg ved ikke, om, om, han er held eller skurk, jeg, men jeg tror måske... Jeg tror faktisk ret godt, at jeg kan lide ham. Det kan jeg, jeg, jeg kan tror jeg bare, også. Det, sådan, at jeg synes, han er lidt småklam. Det, og det er det der med, at det ligger på den perfekte grænse imellem, at han er bimlende vanvittig mm. og lidt psykopatisk, men det er fordi, det hele tiden er, og jeg tror, jeg, jeg, ved ikke hvorfor, det kan godt være, det er en racistisk ting, men det der med, at han er japaner, gør at jeg at tænke, det, <laughs> det, er sådan meget moralsk korrekt. Ja. Altså, han, man ved, han har gjort det ordentligt. Mm. Klinisk. Yeah. Måske også lidt uhyggeligt. Men, men at det ikke har været sådan noget sygt noget, yeah, det er tror det. jeg. Men, men, og det er usikkerheden, der også piger mig lidt. Det ja, skal ja det noget. kan jeg godt lide. Ja, men ja, vi skal have den på bagmiddaget. Det skal vi. Vi har jo vores fem kriterier. Vi har vildskab, lol Unikness. indflydelse, uniqueness og extra spice. Og, mm. øh, Jamen altså, Peter, nu er det mig, har haft historien, men jeg synes jeg yeah. du skal ikke få Hvad uh, Hvor vild er I historien? Bum, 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 bum. Jamen, øh, vi har haft mange skøre forskere med, og jeg synes, at... Vi har måske haft forskere, der var skøre og vildere end ham. Altså, han har undersøger noget besønderligt. Helt vildt. Øhm. Ja, det kommer jo egentlig også ret hurtigt i baggrunden, for det virker bare som om, det er et middel til at få lov til at snakke med folk, der ja. har fået tatoveret en, en krier på ryggen. Ja, nej? og han er meget fascineret af det her, og, og det er også vildt at have den her store samling. Øhm, Præcis. Men jeg synes, vi har forskere, der, der gør vildere ting. Ja, ja. Altså, øh, og sætter sig selv lidt mere på spil også. Uh, man kan sige, at han er bare ham, folk de snakker om i kantinen, ikke? som, ja. som ham med, har med huden. Uh, uh, det, er han, det er han primært lever med, det er mere, det, det stigma, at han er, er manden, der, der skinner folk. Han er bogstavet til et hudlæge, ikke? Ja, uh, præcis. Jeg vil godt give ham fem. Det er 100% fair. Jeg, uh, jeg tror, jeg vil give ham et tal. Lidt mm. et tal. Altså, fordi, men også fordi det er, en, det er, en vild... Ej, syv, syv bliver det til for mig, fordi det er en vild samling. Hæ? Altså, det er det skulle være. Så det det, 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 synes jeg er ret vildt. Øh, også fordi det er den, det er den største af, af, tatoveringer. Jeg ved, der er nogle andre, der har forsøgt sig med bitte små, altså øh, at bevare folks tatoveringer efter de er døde. Men det er med, at man laver et helt kropssuit, mm. det, er, det er ret vildt. Hvor griner er i historien? Jeg synes, det er meget griner. Jeg kan godt lide det. Øhm, jeg det er sådan lidt fordi at der også alt det her med syfilis indover og tatoveringer i Japan, øhm, som jo egentlig ikke, som jo egentlig mere er, er baggrund end, end noget andet for historien, ikke? Men, ja. men som på en eller anden måde også skal skal spille med. Øhm, jeg vil godt give den, jeg vil godt give den 8. Ja, fair. Jeg synes også den er ret sjov. Jeg vil sige en 7, fordi ja. der også bare er. Altså hele det der med, at man tatoverer kriminelle, skriver ja. hun i panden på dem. Ja, lige præcis. Det synes jeg skulle række ind Jeg tror også, det er mest sådan, fordi at han skralder mest. Altså, han skralder mennesker. Han, han gør bare den her ting, men ja. det, han gør ikke så meget andet. Nej. Så det er også sådan... Ja, øh, ja, præcis. Og så har vi jo uh, uniqueness. Altså, ja. den er jo nødt til at bonge lidt ud, fordi ja, han jo netop han er, Ja, han er jo en unik ja, han er en ret, på, ret unik fætter. Um. Så, så, så vil jeg sige, jeg er på noter på uniqueness. Ja, det, det kan jeg godt tilslutte mig. Ja. Der så. har vi indflydelse. Altså man kan sige, i og med, at hans samling i dag er privat, eller ikke privat, mm. men i hvert fald lukket for offentligheden, og rigtig meget af det er, hvad kan man sige, holdt underground, Ja, yeah. så har det jo ikke så meget... Det lyder heller ikke til, at sig. samlingen er blevet brugt til så meget. Altså, Nej, det er jo det. At det mere handle om den antikvariske idé om at, om at bevare noget, mere end det handler om, hvad skal vi rent faktisk bruge det Hvad har det af værdi? Præcis. Øhm. Altså, man kan sige, jeg kunne godt forestille mig, at det har været med til at bibeholde, hvad kan man sige... Fordi, fordi han samler jo over en ret lang periode. Ja. Så det kan jo være, at det også har været med til, og det er bare spekulation, men det der med, at de har fået nogle, nogle tatoveringer til mm -hmm. at bibeholde nogle stilistiske valg, fordi de kan se, hvordan det er lavet. Ja. Altså, fordi når folk dør, så dør der tatoveringer typisk med dem, men ikke her. Så han har jo haft et arkiv over, hvordan man gjorde, mm -hmm. eller hvordan man har lagt linjerne på nogle ting. Ja, selvfølgelig. Så det kan selvfølgelig også. Ja, og så var lidt. han med til at grundlægge det her forbund for, for japanske altså, tatoveringer. Jeg tror på en tur. Ja, yeah, ja. Yeah. Så yeah. det er fire. Det er 4, ja. Og så Extra Spice. Altså ja, for mig er det her, det er så bizart og makabert. Og alligevel med sådan en konstant streg over på den der, hvor det, det er lidt kedeligt. Fordi, mm. han, gør, han han, fordi han ikke er gal. Og fordi han er så, selv så øh, man sige, tilbagetrukket i det. Yeah. At jeg synes, det er, det er, det, er en, det er for mig. Altså det er yeah. så mærkeligt. Jeg vil godt give ham 8. Ja, jeg synes, det er så mærkeligt, at det er nødt til at fylde. Ja. Yeah. Men det var historien. Ja. Yeah. Og hvad er 64. Vi? 64. Ja, så en, en sådan middelmodig. På, øh, på barometer, men det er jo simpelthen også klart, når du ikke har alle de der ting, der bare springer ud. Men det er så, så stadigvæk er, en fucking god historie. Jeg synes også, det er en god historie, og jeg kunne simpelthen ikke dybe og så fik vi også syfilisens historie, det kan jeg også rigtig godt lide. Lige præcis. Så lige præcis. Øh, hvis du står lige pludselig får en positiv syfilis test, så kan du sende en god tanke tilbage til Christopher Columbus og tænke, det her, det fuckede du også op. Dit fucking møgsvin. <laughs> Men øh, ned og få dig et fucking øh, fod, altså et, et, et øh, en bodysuit og chest piece og nogle, øh, ja. nogle sleeves og sådan noget. Altså. Inden, inden, du, går du går elefantmand. Ja, præcis. Ja. Præcis. Men... Øh, vi er jo ikke helt færdige. Vi er ikke helt færdige. Fordi for, vi har simpelthen også lige en sponsor mere, vi lige uh, vil uh, Ja, vi kører dobbelt spons de her uger. Ja, det gør vi lige, <laughs> lige præcis. Fordi vi er dårlige til planlægning. Ja, ja, og, ja, præcis. og det, dagens afsnit er her til sidst er sponsoreret af HelloFresh, vores ja. gode gamle venner over ved måltidskasserne. fra. Uh, hvor de nu er fra. Jeg ved, vi har diskuteret om de fra Tyskland er svære, Vi ved det faktisk ikke helt. Men vi de er ved, lidt fra at... begge steder, tror jeg. Ja. Jeg tror, at selskabet er både... Jamen, de er jo alle steder, ja. kan man sige. Ja, men jeg ved i hvert fald, hvor det ender. Det ender i min mause. Det gør det nemlig. Ja, fordi jeg er jo madmongol. Øh, og med det mener jeg, at jeg er rigtig glad for asiatisk mad. Og... Øh, Forstod du hey, den? Om jeg gjorde <laughs> det? Jeg har bare rigtig ringet til at lave det. Ja, tak. Og det ligger også i navnet. Øh, <laughs> Så, øh, så for mig, så det her med HelloFresh, det, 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 det er ret fedt, fordi det rent faktisk guider mig, så tager mig lidt i hånden og, til at prøve at udfordre mig selv lidt. Fordi en af mine livretter, det er Darl, ja. øh, som er den her, sådan en linsegrød, linsemos. Og jeg har aldrig tur kastet mig ud i det, fordi hver gang jeg prøvede det, så er det brændt på, og det er aldrig blevet godt, og det har smagt af helvede til. Ja. Men jeg har taget en opskrift med fra HelloFresh på netop cremet sød Darl, som sådan. jeg lavede den anden dag, og det blev pissegodt. Fuck hvor fedt. Og det er bare for at sige, at jamen, selv sådan nogle idioter som mig, der... Øh, der kan lave en robrødsmad og en toast, og, øh, og spaghetti kødsovs, og hvis hofret er lasagne, ikke? kan faktisk... Øh, lige pludselig finde ud af at lave mad. Kan faktisk lige pludselig udforske et helt nyt køkken. Ja, øh. men det der med, at der er, det der med, du har de der... Altså, du har seks tegninger bagpå, ja. eller ikke tegninger, det er jo billeder, som ligesom viser dig, jamen det er cirka den her ja. størrelse, du skal gøre det, der står på instruktionerne, skær det en, en gang, en gang, en gang, en centimeter, gør, gør sådan her, sådan her, sådan her. Det er klart, det tager lidt tid, fordi man skal lige mm. sig til det mindset. Men når du ligesom er inde i, jamen det er, det er jo sådan her ting, der skal tilberedes, så er det bare fucking nemt. Altså ja. det er pisse nemt. Det er, og det er virkelig fedt, og du kan altid spæde til med dine egne ting derhjemme. Altså øh, der er koriander i den her, man skulle sådan putte øh, lave sådan korianderchips til. Ja, så. Vi ikke så meget til koriander hjemme også. Jeg har brugt hvidløg i stedet for. Så det er ja. bare for at sige, det er også opskrifter, men lynhurtigt. Selv når man ikke har den store snille, man kan, man kan godt udskifte nogle ting, uden Precise. at, uh, det, det hele op. Ja. Så det er bare for at sige, at det er super nemt, hvis man står og, og er... <laughs> hvis du er en sløv kniv i et køkken, ja. så, uh, så, er det altså et godt bud. Ja, og hvis du er en sløv kniv i et køkken, så kan du tilmelde på Hello Fresh. Vi har to kampagner, der, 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 kører lige nu. Lige og hvordan er de hænger sammen? Jamen altså, du har uh, til de nye brugere, som hedder, hvor du skal bruge koden vanvittig med store bogstaver, så får du uh, 30% på de to første kasser, 10% på de to sidste, besparelse på omkring 700 kroner, lidt over. Og så er der simpelthen også for de tilbagevendende kunder, altså folk, der ikke har brugt HelloFresh i to måneder eller mere, det vil sige folk, der for eksempel har brugt det i sommer, mm -hmm. eller sidste gang, vi havde, vi havde dem på som, som sponsor, og super glad for det, håber, at I godt kunne lide det. Eller for whatever reason, man lige har været ude af loopet en gang, og tænker, vi giver det sgu lige et skud mere, så vil HelloFresh gerne have dig tilbage for den, og det gør du simpelthen ved at bruge koden RETURVVH. Ja. så får du simpelthen 30% på de tre første kasser. Og det er altså en besparelse, hvis du bruger en helt stor løsning på over 800 kroner. Hmm. Så øhm, de vil virkelig gerne have dig tilbage, og de vil gerne overbevise dig endnu en gang om, at produktet faktisk er rigtig godt. Ja, og det er jo en måde at prøve at udforske noget nyt. Altså, og man kan selv vælge retterne, så hvis man vil udforske det asiatiske, eller det øh, italienske, eller det franske, så kan man simpelthen gå ind og vælge retterne for Fordi at prøve præcis. at udfordre sig selv en lille smule. Præcis, og de har altså sådan en 16-18 retter, man kan vælge mellem hver uge, og man kan også vælge premium, hvis man gerne vil det, for lige at få lidt ekstra og sådan noget. Og du kan også justere øh, efter, hvad man siger, hvor mange er vi lige den her uge. Og sådan mm. ting. Så der er enormt meget fleksibilitet i produktet, hvilket jeg enormt godt kan lide. Så det er, det er rimelig meget lige til. Kast jer over det. Det er pissegodt. godt. Vi er glade for det. Det var alt for den her omgang, kære lytter. Vi lyttes ved igen i mm. næste uge. Samme tid, samme sted. Yes. Endnu en vild historie. Det kan vi altid garantere. Moin.